Og starter vi lige noget lidt mere, vi tager lige noget lidt mere chill musik i baggrunden. Jeg tror den er der. Velkommen til E-Superliga After Dark nummer 3. Og velkommen til mine tre fine gæster. Jeg har med, jeg tror skal vi lige hvis der nu var nogen der ikke lige kender, om vi lige skal gennemgå hvem jeg er. Skal vi starte op over mig, Mads Krause? Yes, jamen goddag, og jeg vil bare gerne lige sige skud til min far. Jeg ved han ser med i dag. Så nice. Hej far. men ja, Krause Fiva, skud til relevant podcast clips. Det er til sidst, du skal plukke. Det er du glemt. Nej, det er okay. Det er okay. Du tager den bare nu. Det er fint. Det er worth. Ja, det er godt, ja. Jakob, ja, du kan interessere dig selv. Jo, jeg er G, akademitræner hos Trick Day Sport og FIFA-træner hos dit FIFA-træner. Jeg er kendt Bulicevic. Ja, ligesom os andre. Ligesom jeg andre. Og Matt, hvad siger du? Jamen, Matt, professionel FIFA-spiller for FB Esport, og så laver også lidt YouTube og sådan sociale medier. Det er været sådan, jeg hygger bare. Du hygger bare? Jeg hygger bare. Det er fandme fedt, man. Det kan jeg godt lide. Det er en god attitude. Ja. Det er også det, der er hele meningen med det her program, det er, at vi skal sidde og snakke lidt om de sidste to runder, der har været, og vi skal gøre det helt stille og roligt, fordi vi gider ikke have travlt, og vi gider ikke alt muligt. Vi skal bare være helt nede på jorden, og hvis musikken er for lav, så skruer vi lidt op for den. Det skal være hyggeligt at have den. Så fedt, I var med. Det er jeg virkelig, virkelig glad for. Det er jeg jo for altid. Vi starter lige den her gang med at snakke om én person. Dingo har meldt ud, at han stopper med at spille E-Superligaen, og stopper også som professionel FIFA-spiller for Brøndby. Og det synes jeg bare lige, at vi skal have med. Det kommer lige lidt ind fra siden, så vi har ikke gjort det helt stort klar, men måske vi bare lige skal snakke lidt om, hvem Dingo er som person, og hvad han betyder for E-Superligaen. Altså for mig betyder han rigtig meget. Jeg husker stadig en af de første udsendelser, hvor en af de første sæsoner, hvor han kommer ind og betyder rigtig meget. God stemning. Peberkværnen tror jeg, vi alle sammen kender. Det gjorde bare rigtig meget for mig. Men vil I sætte nogle flere ord på hans farvel? Jo, jeg kan da starte. Altså, jeg synes, han er en lige så skøn person på scenen, som han er ude for scenen. Samtidig med det, så synes jeg også, han tilføjer meget til E-Superligaen. Også en af de første spillere, der vandt E-Superligaen. Og så havde han jo også sin ikoniske jubelscene, som vi jo så ikke kommer til at se mere. Men det er lidt en end of an era, føler jeg, med Fredberg og Dingo Duen. Det er godt at se. Så han vil blive savnet. Det tror jeg ikke, der er nogen tvivl om. Den har været der mange år. Altså, det er igennem Wicked og Marie Lyst E-Sport, mener det, og ja. Det hele. Så ja, det ender for nære for Dingo. Fra et tilskuers synspunkt, så det er også, det er lidt vemodigt, fordi han har virkelig været dygtig. Han har tilføjet en masse niveau til ligaen, og ikke kun for E-Superligaen, men også udenfor på landsholdet og det hele. Han har virkelig givet meget til dansk FIFA generelt set, og har været en fed person at få lov til at se, for det har altid været emotionelt, og der har været en masse jubel, der har været en masse gejst omkring Dingo og den person, som han er. Så det er virkelig noget af en personlighed, vi har fået lov til at miste. Sidste år var det, sidste, ja, lige herop til året, var det grave, nu vi mistede Dingo. Det er nogle store navne, der takker af. Ja, Hassan også. Hassan også, ja. Ja, Akke, hvis vi også lige skal nævne mere. Altså, det er virkelig store navne, vi har sagt farvel til i Superliga. Det er nogle grande navne, vi desværre er nødt til at sige farvel til. Så det er lidt, ligesom at sige, lidt en end of an era, desværre. Nu er det selvfølgelig svært at sætte sig helt ind i situationen, men hvad, altså, jeg kan et eller andet sted godt forstå ham. Han nævner det her med, at to fuldtidsjob og sådan noget lignende, og jeg selv har et fuldtidsjob og et par børn, og når jeg så har lavet E-Superligaen, det er rigtig hårdt. Det er rigtig fedt, men det er også virkelig hårdt. Jeg kan godt forstå ham i det. Hvad tænker I ellers om beslutningen? Jamen, altså, jeg havde egentlig lidt, måske ikke direkte set den komme, men i hvert fald beslutningen kunne man godt, altså man kan sagtens sætte sig ind i, hvorfor han har valgt den beslutning, fordi det er jo valget mellem at satse på noget FIFA, som man ved ikke rigtig, hvor det fører hen, og er det økonomisk holdbart i længden, og så videre. Så vil jeg sige, at YouTube er lidt med det sikre valg, det er mere bæredygtigt. Også bare på grund af, altså, det kører ligesom for ham der lige nu, altså, det vil være lidt dumt at sige farvel til det, i hvert fald, vil jeg føle. Så på baggrund af det, kan jeg sagtens forstå hans beslutning, i hvert fald. Jeg føler også, at hvis man skulle vælge med de to ting, så har han truffet en rigtig beslutning, helt sikkert. Godt. Jamen altså, vi kunne snakke rigtig lang tid om ham. Jeg synes, det er fint, at vi lige får det rundet her, og bare lige får snakket om, jeg kunne forestille mig, at der kommer noget i Superligaen også. Jeg tror også, de kommer til at savne rigtig meget. Han var jo skrevet op til at skulle spille i den her sæson, men vi har så ikke set ham endnu.
Og det kommer vi faktisk også til her i næste punkt, Brøndbys uge. Vi kommer til at gennemgå alle resultaterne selvfølgelig, men skal vi lige snakke lidt om det her, fordi det har ikke set særlig godt ud for dem. Og vi har jo allerede været inde på i det her program, at Lille Lys, om han, nu havde vi jo Barnevits med her sidste uge, men om Lille Lys måske skulle have en lille pause, prøve at se, hvad Dingo kunne. Nu er der ikke rigtig Dingo mere. Men hvad har ikke rigtig spillet for dem i den her uge? Jeg vil sige, jeg så tilbage på Helsingør-kampen, og jeg synes, det var nogle lidt bare, ikke bare lige, hvad kalder man det, nybegynderfejl af Fredberg, i hvert fald to af målene, hvor han rykker utrolig meget ud af sine positioner med sin CB, så det koster ham bare på to mål. Nummer to mål, der man er lidt heldig med at få det med, men jeg synes, det var nogle unødvendige fejl, hvor jeg tror, Fredberg kommer til at kigge tilbage på og sige, det kunne man godt have undgået. Ja, og så er det jo også det der med, at de begge to skal ramme niveauet på dagen, og Lille Lys leverer vel egentlig et fint nok resultat mod Saka, men så er det jo bare Fredberg, der ikke får leveret det den dag mod en god spiller dog. Men, selvfølgelig. Ja, det er jo sjovt, når du bare kører sig. Nå, det var egentlig bare, fordi vi har snakket lidt om det her med, at en spiller har en dårlig dag, så er det typisk for de her tophold, at de går ind og klotcher op. Og når Fredberg så havde en dårlig dag, jeg mener, han havde en dårlig dag i sidste uge også, hvor et Lille Lys gik ind og ligefrem klotcher op i stedet for. Og det var meget tiltrængt. Det mangler lidt her, og det giver lidt, altså Lille Lys havde chancen her, i hvert fald i første runde, for at få de her, i hvert fald ene point, lige til sidst. Det lykkedes bare ikke lige helt. Nej, og det er jo også kampen, synes jeg, at Lille Lys dominerer og får de der to tidlige mål, mener jeg. Og så er det et hjørnespark, Saka han score på. Ja. Det dræber lidt kampen for Lille Lys, ja. Så det er lidt synd. Fordi jeg tror Lille Lys er sulten efter at kunne levere så et resultat, hvor han også får vendt kampen for Brøndby. Præcis. Der bliver også nævnt på chatten, at vi ikke kan tage, altså, vi kan ikke tage det frem af her, og det er klart, det kan vi ikke. Nu det er Brøndbys uge, vi bare lige snakker om her. Det er rigtigt, at vi har jo lige pludselig et helt andet materiale et eller andet sted i med her, der lige pludselig også kommer og viser, hvor topspiller han er, shop, der har været inde og virkelig bare kæmpe igennem. Så det er ikke, fordi vi prøver at tage noget fra med her. Det er jo, nu snakker vi bare lige her om Brøndbys uge. Er der noget, I vil tilføje, Jakob, måske? Nej, jeg tror måske bare lidt noget, som også kunne frustrere Lille Lys. Det er måske, han er ikke rigtig ramt det niveau, man så frem sidste sæson. Jeg tror, det har været en meget gennemgående ting. Sidste sæson, der var Lille Lys ligesom the man of the hour. Han slog igennem hver eneste kamp, og han var der hver eneste kamp. Han har ikke helt fundet det samme niveau frem endnu, og det tror jeg måske også lidt, man fik lov til at se imod eksempelvis HK i går. HK er en klassespiller uden tvivl, men det burde jo være der, hvor Lille Lys burde kunne træde i karakter og sige, ved du hvad, nu jeg har fået en 3-2 sejr med på vejen, den skal jeg egentlig bare køre hjem nu. Men ender så faktisk med at tabe 2-0, og lidt bøvl med serverne og lidt, men vi var jo i 88, da det hele der skete, så man kan jo argumentere for, ville der være sket mere, HK var på bolden, han kunne i Torino holde på den. Mm. Der mangler lige lidt fra sidste sæson, og spørgsmålet, det er ikke engang fordi, jeg vil skyde skylden super af boksen. Han har jo fået lov til at være derovre sidste sæson på grund af E-Club World Cup. Han burde jo kunne tage det med videre, og så bare hamre igennem, så det er spændende at se, om efter den her uge, hvad der kommer til at ske. Jamen. Jeg synes også, det er spændende med timingen angående, hvis vi lige skal hurtigt ind på Dingo igen, nu er Blasik jo blevet tredje mand. Ja. Så det er spændende at se, om han kommer ind og ligesom griber chancen nu, fordi det er kæmpestort ansvar, han også skal ind og tage bare som tredje mand i Brøndby nu, når han trods alt ikke har spillet i Superligaen og så videre. Så det bliver spændende, om han kommer ind ligesom og får det der skud nu. Fordi jeg synes, Lille Lys har egentlig et utroligt fint spil, men det ligner lidt til tider, synes jeg, at han hænger for meget fast i sin spillestil, han havde i FIFA 20. Og der savner jeg måske lidt, at han går over til lidt nyere ting. Og det er måske lidt det, han mangler lige nu. Ja, jeg tror ikke, at det er særligt. Altså, det må ikke være behageligt for Lille Lys at træde ind på et nyt hold, som Brøndby, hvor man ved, at der er kun én forventning, og det er, at du vinder helt lortet. Og så man kommer ind og faktisk ikke har leveret, hvad alle forventer, men man også godt selv ved, at man kan levere indtil videre. Det må også være frustrerende, også at konstant skulle stå og svare på kritiske spørgsmål i interviews bagefter osv. Altså, jeg tror ikke, at det... Altså, nu kender jeg ham ikke personligt, så jeg ved ikke, hvordan han er, men jeg kunne godt forestille mig, at han er lidt mere robust, så det er måske noget, der ikke kommer ind til ham, men jeg kunne forestille mig, at det ikke hjælper på det i hvert fald, at han har fået den start her, fordi altså, presset bliver bare større og større for hver kamp, hvor han egentlig ikke leverer. Jeg synes, han så irriteret på sig, altså han lignede rigtig irriteret på sig selv, at han ikke kunne få spillet til at fungere op på scenen.
når han sidder i kampen. Og det tyder også på, at som det tidligere blev nævnt, at vi har set ham i de andre sæsoner, hvor han virkelig har spillet godt igennem, og så mangler det, og det irriterer ham grænseløst, tror jeg. Præcis. Altså, han har været ude og citeret for at sige, at han er en lille med, hvad folk tænker og sådan noget lignende, og det tror jeg også, han er. Men jeg tror, han er nok sin egen største kritiker. Men meget intern, altså meget inde i sig selv, og kunne ikke finde på at smide det ud på de sociale medier og sådan noget lignende. Det er jo perfekt at have en mulighed for også ligesom at sige, det var ikke så godt, men egentlig bare at sige, det her, det kræftede mig ikke godt nok, nu går jeg hjem, og så går jeg bare amok på den her Xbox. Ja. Og det tror jeg lige løser sådan en type, så jeg er spændt på at se, hvordan det ender i hvert fald næste uge. Det blev også lige nævnt, at der var de her problemer med HK og Lilleløs, og det synes jeg også lige hurtigt, ikke fordi vi skal være super meget på det, men 90-rated, lidt nyt også i forhold til 85-rated. Arke nævnte lidt om det, han har jo tidligere kvalificeret sig til VM i 85-rated og har spillet det meget, men nu er det lige pludselig blevet til 90-rated. Er det positivt for ligaen? Altså jeg vil sige, det er mere positivt for os 85, for jeg havde det sådan, når vi fik det ind, så var det, altså det var 100% sikkert, at det nok skulle blive en kedelig kamp. Jeg føler faktisk, at det har været fint nok kampe, når der har været, selvfølgelig så guard accounts bedre, men det er sgu egentlig, jeg synes, det har været fint nok alternativ. Sådan, det er i hvert fald været bedre, også fordi spillerne nu har skills, altså det gør bare meget. Så jeg synes egentlig, det har været overraskende godt. Jeg synes også, det er et spændende tiltag, fordi at, jeg havde nogle af mine drenge, der deltog i Dana Cup, hvor det hele fungerede i 90 mode, hele vejen igennem. Og det er noget mere livligt end 85 mode. Og jeg synes mere, hvor der er et taktisk valg i de normale hold, så er 85 eller 90 mode, det er sådan lidt mere baseret på niveau, og måske på, at man finder nogle spillere med lidt forskellige højder lidt. Det ligner, at der er et mere flow, det er ikke lige så spændende, og det er ikke lige så... godt det flow, når vi har vores guard account sat op, men jeg synes, det er en okay alternativ, selvom man helst gerne ser, at det ikke skal ske, men det ser fint ud, og til Dana Cup var det velfungerende, og spillerne lød til at være okay med det, alt taget betragtning af, hvad man egentlig kan forvente fra det. Matt, er det noget, man kunne finde på at gå ind og træne? Jo, jeg tror i hvert fald, det er noget, som folk skal begynde at gå ind og research om, hvis det er, vi får flere problemer med. Det vil allerede ske to gange den her sæson nu. Ja. Så jeg tænker, at det er en ting, man lige skal prøve en kamp eller to med. Men jeg tror ikke, det er noget, man vil lægge super, super meget fokus på. Altså, der er 95% chance for, at du skal ind og spille med på en guard account. Så nej, jeg tror en kamp eller to på det, og lige få noget feeling med det, så tror jeg egentlig ikke, folk skal røre så meget med det. Ja, jeg tror, det er sådan en ting, hvor man, hvis man lige går ind og lige kigger på det en lille smule, sætter måske en lille smule ind i det, altså så kan du jo, hvis det skulle komme til den situation, så kunne du have de upper hand, fordi du måske på forhånd lige har en lille fidus til et eller andet. Så det kunne helt sikkert være noget, der kunne være værd, hvis man har lyst til at bruge tid på det i hvert fald, at sætte sig ind i, men ja, som du siger, altså, jeg tror ikke, det er noget, man skal lægge alt for meget tid i. Man skal nok ikke sætte snyden op efter, at det er det, man kommer til at spille i hvert fald. Og det håber jeg heller ikke, at vi kommer til at se sig meget af, fordi det er godt nok ikke det samme, som med God Accounts. Lad os bare blive enige om, vi har allerede set nok til det. Ja, men store problemer i går i hvert fald. Godt. Jamen, det var lige de emne, jeg havde til at starte ud med. Så synes jeg, vi skal hoppe direkte ind i runderne. Runde 5 havde vi... vi har lige et par fokuskamp, og så hopper vi ind i resten. Men den første fokuskamp, vi havde, det var FCK mod OB. Hvor at Lord Hjort går ind og vinder første kamp på udebane. 3-1 over Don Olli. Og så vinder Kass 1-0 over Marcus. Samlet sejr til FCK, men måske ikke lige en helt forventelig anden kamp, hvis jeg i hvert fald lige skal sige noget. Nej, det er altid det der med, at jeg føler, at kamp 1-spilleren måske lidt mere kan putte vægt på de personlige resultater, hvor kamp 2-spilleren, der handler det jo om at skulle køre den hjem, som Marcus jo bare endte med at gøre. Men jo, altså overraskende godt resultat for Kaas, men skulle ender jo alligevel med 3 point, så jeg ved ikke, hvor meget vægt vi skal putte på det. Jeg tror, hvis man skal tage noget med fra det, fra den kamp, i hvert fald fra OB's perspektiv, jeg tror, det er godt, det kunne give Kaas lidt momentum. At sige, okay, ved du hvad, nu er jeg faktisk taget en sejr over Marcus, en af de stærkeste spillere i igen. Det kan godt være, at vi tabte, men det her, det booster virkelig min selvtillid til næste kamp, og som man siger, dem blev kørt hjem, og FCK fik jo end of the day 3 point, hvilket ligesom er jobbet, og jeg tror heller ikke rigtig, Marcus ligger mere vægt på det, mere end at stadigvæk fik, hvad de kom efter, 3 point. Men for OB-perspektiv, så tror jeg faktisk, det er et super fint resultat, måske en kamp, hvor man ikke forventer det store, men specielt sådan en som Kass på boksen, lige for et godt resultat og momentum med sig videre til næste runde.
Ja, netop som du siger, så fik han jo faktisk også det momentum med i næste runde, så slår han jo shoppen 1-0. Så jeg tror helt sikkert, at du har fat i noget der med at bare få den der personlige sejr, og vide, at okay, jeg kan faktisk godt spille med her. Det betyder virkelig, virkelig meget. Ja, og 3 point på den der. Altså det er jo egentlig, altså Marcuso ser jeg som en spiller, der går ud og taber 1-0 til Cas, og så ryster det af sig. Jeg ser det ikke som en spiller, der tager det særlig dybt, at han har tabt til en spiller, som mange siger, at ikke er hovedspilleren i OB og så videre. Men jeg tror også helt sikkert, at Cas han bare altså gør det på præcis måde, så han tager det virkelig til sig og får den her personlige sejr over måske den bedste spiller i ligaen. Og så går ud og bruger det momentum sammen med sin holdkammerat Donnelly der. Det synes jeg, det vidner om. Så det, altså, ser vi måske nogle flere point på vej til OB nu? Jeg synes, de er på vej en bedre vej, end hvad vi så til at starte med. Synes, de har vist fine takter, og det gjorde de også mod OB, så dagen efter, kan man sige. Og vi ved også, de har niveauet, der Donnelly skal lige vende sig til måske, og hvad den der skal være den ansvarlige nu, i forhold til Lyngby sidste sæson. Men jeg synes egentlig, de viser okay takter. Det der med, at Cas selvfølgelig holder kampen tæt. Så Donnelly, der nok skal levere det der personlige resultat videre til Cas, og så kan han jo køre den hjem. Men ja, jeg, med det der før, der er jeg selvfølgelig også enig, altså jeg synes også, at Kære sagtens kan vægte højt på det resultat der. Og Marcuso, jeg tror sgu ikke, han tænker så meget over det. Nej, godt. Jamen lad os hoppe videre til anden fokuskamp, vi havde i den runde. Det var AGF mod FC Midtjylland. En tæt kamp, i øvrigt er nogle ret målrige opgør, vi har haft. Også, vi snakker om det i sidste uge, men også især i den her, vi så i hvert fald en Nordsjælland-kamp, der stak helt af i går. Men jeg synes, at det her med, at vi slipper for de her fleste 0-0-kampe, nu har vi lige en enkelt i den her runde, One Way Crazy mod JBLK, men ellers så mange mål, og det tror jeg virkelig, at ligaen også har haft brug for, at sige, nu spiller vi ikke FIFA 20 mere, nu spiller vi altså et spil, hvor der bliver banket nogle kasser ind. Jeg tror også, det hjælper kommentatorerne til at få hypet det hele lidt op. Men hvis vi lige skal tage den her AGF FC Midtjylland, Hedegaard vinder første kamp 2-1 over Jenner på udebane af Hedegaard, og så vinder, eller spiller, skal jeg lige se her, hvad jeg har skrevet, 3-3 mellem Tam og Kæler. Har jeg skrevet forkert her? Nej, det er rigtigt nok. Det giver mening. Det er det er rigtigt. Så en sejr til Hedegaard og en urdjort mellem Tam og Kæler. Er det noget her, I vil grave lidt i? Jeg tror, ikke, at AGF er specielt tilfreds med hele den start, de har fået. De har hentet et kæmpe navn i ender, som bare, der må man bare være ærlig at sige, han er bare anagramt. Der er han ikke. Der var en kæmpe forventning til, at han skulle ind og virkelig være en bærende kraft. Men ligner en, som har haft det svært, at han startede hænger også på Xboxen og faktisk blev flyttet over på PlayStation, fordi han ikke har fået det til at køre, og Tamer blev rykket over på boksen i stedet for. Og ligner stadigvæk en, som kæmper med at få det i gang. Det er for Midtjylland udnød, de har to rigtig, rigtig dygtige spillere. Hedegaard, synes jeg, ser bedre og bedre ud for hver rundt, der går. Og Kjeller ligner også en, der er ved at få gang i maskineriet igen. Så for Midtjylland er rigtig, rigtig godt resultat, og for AGF, så synes jeg, det må være lidt bekymrende. Resultater måske ikke helt har flasket sig. Også med den, man har kunne høre på dem, hvordan de selv ser sig. De ser sig i en top 4, de ser sig som contenders til ligaen. Ja. Det er ikke i den form, en titelaspirant burde være i hvert fald. Overhovedet ikke. Også bare på den måde, det sker på. Altså tage mig foran 3-1, og lukker så 2 mål ind med, jeg kan ikke huske, hvad der er, 20 minutter tilbage eller sådan noget. Så det var også være... Det var frustrerende også, men jeg vil give kæmpe cadeau til Kjeller, nok en af mine favoritspillere i ligaen. Jeg synes bare, der er en coolness over ham. Altså han ved, hvad han kan, og han præsterer med gang på gang. Altså det er ret vanvittigt faktisk. Så selvfølgelig er det træls for AGF, men man må så også bare give, i hvert fald lige den kamp, give respekt til Midtjylland for præstationen. Jeg vil også lige give cadeau til den anden FC Midtjylland-spiller, Hedegaard. Jeg synes, han spiller en klasse første kamp og står rigtig, rigtig godt defensivt mod Jenner. Jeg tror, Jenner er inde i feltet 2 gange eller sådan noget. Der får man lidt en smag af, hvad Jenner kunne der i sæson 3 med de små driblinger, han kunne lave osv. Men Hede får lukket af. Jeg føler forskellen i den kamp, det var, at Hede var utrolig god til at trække sin CDM sådan noget, hvor 2 af målene, jeg mener, Jenner han indkasserer, det hvor han enten rykker sin bak eller CB også ud af position. Ja, og så også cadeau til Kjeller selvfølgelig for comebacket. Målet til sidst, det gør lidt ondt at se på, fordi at det, jeg føler lidt, det er noget gameplay, der er, hvor
hvor jeg tror Tamer gerne vil clear den, når den ikke rigtig reagerer på det, og det synes jeg også man kan se på Tamers reaktion bagefter, men det er hvad der sker. Det, that's the game. Ja, det kan man hurtigt sige, at det er i hvert fald. Det lyder meget så FIFA, vil jeg sige. Ja. Ja, godt. Jamen, perfekt. Skal vi lige prøve at tage resten af resultaterne fra runde 5 her? Hvis vi bare tager den fra toppen over dem, vi ikke lige har været forbi, så havde vi Randers AC Horsens, altså den her one-way crazy mod Jabelko i første kamp 0-0. Jabelko, som var en kamp efter her på sit etårs jubilæum for ubesejret her. Og så ligge en 2-2 mod Grøn, hvor Grøn er på udebane, og derfor sikrer sig de 3 point. Hvad tænker I her? Det ser ikke godt ud for Horsens. Skal vi ikke få en linje? Det er også jeg er faktisk lidt chokeret over, hvordan det står til, fordi som man også kigger, altså jeg synes, Jeppe Elko er en rigtig god spiller, som virkelig stabil spiller, men jeg føler, han mangler den der offensive makker ved siden af, som kan score målene for Horsens, og så kan han ligesom køre den hjem, eller holde dem, det, fordi han har en hjernedefensiv. Ja. Men det virker bare til at ligge en... ikke lige har den der offensive kvalitet, som Horsens skal bruge for at få de mål. Jeg sad og havde en sjov tanke her den anden dag, hvor sådan, hvis man kunne lave et hold med Maher. Jeg skulle lige til at sige det. Det kunne være en mega nice konstellation, ja. Fordi Maher han smadrer alt, ja. Når han rammer dagen. Og når Jeppe han står der, og han lukker alt af. Hvis man kunne have sådan Maher første kamp, Jeppe sidste kamp, så det ville eddermame være noget et hold, der ville kunne rykke, tror jeg. Det, jeg har selv tænkt det, og det er jo fuldstændig at kigge tilbage til Cass Ystin lineup. Altså det vil være så vildt, og nu har vi de her regler i suppen, så de er jo låst fast til næste sæson også. Så det kommer ikke til at ske et eller andet sted, men vildt, hvis man tænker med herre Jeppe Elko, at det vil laves være Dream Team i den her e-Superliga. Det er ikke det, man lige tænker på, når man ellers kigger ned af spillere. Det er ret vildt. Godt. Jamen, kom med en sidste point også, ja, til Horsens der. Altså, du kigger på 0 point. Godt nok kun spillet 5 kampe, så de lige en kamp i underskud der, i forhold til størstedelen af holdene. Men også bare, de har en målscore, der kun hedder -3. Ja. Så kigger du på Nordsjælland over dem med -26. Esbjerg, Hobro, -10 og -11 henholdsvis. Altså, du kan sammenligne målscoren med Sønderjyske, der har -3, men som har 9 point. Ja. Altså, de har samme målscore med 9 point mere. Det er fuldstændig vanvittigt. Vi rundede den allerede sidste uge, hvor de havde en målscore på -1, hvor man tænkte, hvad sker der? Altså, det er helt vildt. Og det betyder også bare, at altså, et eller andet sted, hvis de havde vendt lodtrækningen op, så havde det set anderledes ud. Altså, det er så vildt med alle de her udbanede sejre her. Men det er også lidt skræmmende for Horsens, i og med, at de har jo faktisk også tabt mange af de der 50-50-kampe. Altså, de har tabt til Nordsjælland, tabt til Esbjerg, de har tabt til et hold som Helsingør, som er måske mere på det tidspunkt ved at tage dem, som at være en 50-50-kamp. Så de går jo lidt ind i et svært program med 0 point nu. Jeg tror, de får det svært. Jamen, jeg skifter, jeg synes ikke, at vi skal sammenligne... Tim Hash med Fatih. Ej, det er måske også lidt en overreaktion, men partnerskabet mening med offensiv og defensiv, den synes jeg. Ja, det var det, vi mente skifter. Det var en tak. B-Tech-version af Fatih og Fatih. Ja, det er ligesom at sammenligne Ronaldo med en, der spiller i Superligaen. Det duer ikke, men vi følger ham. Så noget overraskende, FC Helsingør mod Brøndby. Vi har jo været lidt inde på deres skuffende uge, men... den her kamp, eller det her opgør, der har vi Tim Harsh ud at vinde 3-1 over Fredberg, og så Saga Lilleløs 1-2. Og det lignede, at der var lige ved at ryge en bug i Xboxen der til sidst i Saga mod Lilleløs. Jeg tror, det efter 20, var det 80 minutter eller sådan noget lignende. Og så bliver den lige reddet af et eller andet. Det kunne have været rigtig kønt, var, og Lilleløs skulle have haft 2 gange af dem. Men igen, et noget skuffende resultat, men et virkelig godt resultat for Helsingør. Kan vi forvente noget af Helsingør, tror I? Jeg tror godt, vi kan se dem i playoff-pladsen, men jeg tror, det er begrænset, og det er sådan naturligvis min mand, der står så fæk, hvor langt man her kan carry det hold, fordi at det er ikke et stort resultat, der Saka han præsterer. Og jeg kan simpelthen ikke se, at det skulle kunne skabe noget stort. Jeg tror, der var snak om en top 4-placering i studiet sidst i går. Det hørte jeg også, ja. Og jeg sad også og tænkte, det var godt nok skørt, fordi at ja, Maher er dygtig. Maher er rigtig dygtig. Men ikke så dygtig, at han kommer til at være Helsingør i top 4. Og til, jeg kunne faktisk heller ikke helt se dem ramme finals. Alene fordi, jeg tror simpelthen ikke, Saka er stærk nok.
Nej. Men altså, uden tvivl et stærkt resultat i hvert fald, uanset hvad. Men jeg skal også huske, at vi har en e-superliga, hvor man sagtens skal slutte 12 i grundspillet og så vinde. Det er rigtigt. Ja, det er altså, rigtigt. det er på dagen, og dagen før, kan man sige. Jeg ser dem også i top 12, tror jeg. Men så har jeg så heller ikke mere end det, som sådan. Og det er som de også er inde på, jeg tror, det er andenmanden, der afgør mere det, end hvad man her har påstået. Ja. Godt. Jamen, ja, vi havde rundt Brøndby lidt, så lad os bare springe ned af FC Nordsjælland mod Hobro. En kamp, som jeg tænker i hvert fald, at det er en af de her FC Nordsjælland skal gå ud og vinde. Der kommer Luka i maskinen ved Kølbæk 1-4. Og så den lidt lukkede, kan man sige, Joe får alligevel hentet en 3-1'er mod Lynge, som går ind og får debut med et nederlag. Men et nederlag til Nordsjælland. Kan vi forvente noget af dem? Det tror jeg ikke. Nej, jeg ser dem i hvert fald ud for top 12. Og det er egentlig ikke så meget. I forhold til den kamp, der synes jeg egentlig bare, det er Kølle, der faktisk træder i karakter der. Synes virkelig, han tager ansvar. Det bliver han også nødt til på det Hobro-hold, tror jeg. Så flot resultat for ham også at give videre. Bestemt. Det ville jo godt nok lidt, altså jeg frygter lidt for Lynge der, så om i anden kamp, det er så godt nok ikke overbevisende ud i hvert fald. Han kommer så godt tilbage dagen efter, det kommer vi ind på senere selvfølgelig. Men ja, Kølbæk der viser han virkelig klasse, 100%. Og langt tid, der var væk, Lynge, undskyld Jacob. Det er jo langt tid, der var væk alligevel. Vi er på en halv time uden netproblemer. Tak, Jacob. han har jo været væk fra isuppen, og så ligesom kom tilbage. Var det bare lige nervøs på første kamp, tror jeg? Jeg vil sige, ikke for at fortælle Lynges niveau ned overhovedet. Jeg synes, han er en fin spiller, men han er jo heller ikke en top, og samtidig med det, så kan man sagtens være rusten. Og så kan der også være nogle nerver, jeg tror, Kæres var lidt inde på det, da han også spillede første kamp derinde her i første gang i to sæsoner. Der er bare lige lidt nerver på at komme ind, og lige skal, hvis man taber den kamp, hvad kommer folk til at sige, og så videre, og så videre. Også den kamp, han kommer ind til, altså han skal ind og forsvare en 4-1, det er også sådan lidt, der er meget pres på, fordi hvis han smider den, altså så kunne han lige så godt, altså så kunne han måske fortsætte sig, at han ikke vil få en kamp igen. Så altså det er også sådan lidt, det, på den ene måde er det selvfølgelig fedt at gå ind og føle, man har sikret sejren, men måske også lidt, der må være ekstra pres på det der med, at man føler, at man kan smide hele lortet lige der. Ja, faktisk en svær kamp at komme ind og spille anden kampen, efter din makker lige har vundet 4-1 på udvand. Ja. Og så er der også mod Joe, som egentlig har set, trods Nordsjælland ikke har set alt for godt ud, så har Joe i hvert fald, synes jeg, vist fornuftige præstationer trods alt. Jeg tror også, der er en nervøsitet, fordi hvis man først ryger uden for ligaen, så det er sgu ikke dem, der kommer ind igen. Det tror jeg også generelt, man har set. Det er taget sæsoner for Kajas at komme ind, det er taget sæsoner for Lønge at komme ind. Så der er jo også bare et utroligt stort pres på, når du er inde. Og der er så mange andre, der også banker på for at kunne komme ind og spille, så du er nødt til at levere. Og det er et pres, der virkelig springer på, specielt for de nye, som tidligere har været der, og så ikke har været der, og så kommer tilbage igen. De står lige pludselig, at nu er jeg nødt til at vise, hvorfor jeg skal spille, fordi ellers, hvorfor skulle jeg være her næste sæson? Fordi så er der en masse aspiranter uden for ligaen, der banker på. Nemlig. Godt. Lad os så videre til næste. FC Midtjylland AGF har vi lige været forbi. Så havde vi OB mod FCK. Rundede vi den? Det gjorde vi. Ja. Så springer vi bare videre. Så har vi Sønderjyske mod Lyngby, hvor Lyngby hæver en 5-4 sejr. Hvor første kamp, Pilm går ind og vinder 2-1 over HK. Og så har vi Rabæk, der spiller 3-3 mod Niklas. Et comeback til Niklas, i øvrigt. En lidt skuffende start i de første to runder med ham, og så kommer han ind og sikrer de tre point her. Det er vel forholdsvis vigtige point for Lyngby, tænker jeg. Ja. Yeah. Og jeg føler ligesom også, at de er en af de der top 4 contenders, og de viser også lidt her, at det er en kamp, de skal have 3 point. Og Sønderjysk er jo et godt hold, men hvis man skal op og kæmpe med om top 4, så skal de jo også kunne skaffe de 3 point der. Jeg synes, Niklas kommer godt tilbage. Kommer også senere ind på næste runde, men der spiller han jo også en god kamp igen, så godt comeback for Niklas også. Og Pilma fortsætter bare. Ja. Så jeg er virkelig noget imponeret over Pilm. Altså sådan virkelig, bliver løsladt fra FCK, og man hører lidt om, at det faktisk ikke var hans egen interesse, men kun FCK, og han har været lidt ærgerlig over, hvordan det er sket. Kommer til Lyngby, og bliver jo hentet ind som PS-spiller, skal lige pludselig over på boksen.
det har været for alle klubber en stor omvæltning, men specielt for en spiller, som måske ikke har haft den nemmeste vej fra LTK til Lyngby, og så lige pludselig bare siger, nu er det nu. Og så har han smadret fuldstændig igen. Det har han fuldstændig, ja. Det er sgu vildt, og kæmpe respekt til det, fordi det er altså en præstation af anden klasse, og også lige pludselig, hvor man måske egentlig havde forventet Lyngby med tabet af Don Olli og Lillelys, ikke ville se så stærk ud, faktisk har hentet noget rigtig, rigtig stabilt til truppen, og ser spændende ud. En spændende konstellation, også med de to andre spillere, de har omvalget. Det er jo det er en ex-FCK og en ex-Brøndby, der lige er blevet matchet op der. Ja. Begge to, der bare bliver løsladt, måske på en lidt overraskende situation. Pilmer har jo også været i Brøndby tidligere, skal vi også huske. Ja, det er rigtigt. De er lidt nogle Judas alle sammen. Jo, ja. men altså, vi snakkede allerede om i optakten med det her Lyngby-hold. Det er jo lidt The Rejects. Altså, det er Don Olli videre, Lillelys videre. Og så tager vi ind dem, som ikke havde en kontrakt. Vi tager Pilmer ind, vi tager Primetube ind, Niklas ind. Alle sammen spillere, der har været store, og ja, store hold, som nævnt. Jeg har det lidt svært. Er det Hallers? Er det en generalitet af Haller? Jeg skulle lige til at nævne Haller. Jeg synes virkelig, han... jeg ved ikke, der er noget, der får mig også behind the scenes med ham. Jeg synes, han er en vinder. Sådan, ja. Skaber virkelig en vindermentalitet sådan, foran sine spillere. Og gode beslutninger taget af ham. God opbakning, tænker jeg også, han er. Ja. Altså. Yeah. Super, super fint. Jeg tror virkelig, han er med til at gøre sin spillere bedre, og virkelig en coach er rated højt. Jeg vil også sige, at nu nævnte jeg det også i det allerførste program, vi lavede, da jeg havde mit creative hold, dengang havde jeg jo også Haller indover som coach. Det blev desværre allerede til det helt store, men jeg ville faktisk, altså jeg ville virkelig ønske, at det var blevet til mere, fordi dengang, så kunne jeg, altså det var så tydeligt at mærke, hvilken type Haller han er, altså selvom det var sådan en nyopstartet hold, og altså det var som, han tog det mere seriøst end mig, og det var egentlig mig, der sådan ligesom stod bag hele projektet. Han var virkelig på fra starten af at komme med idéer og hvordan det skulle udvikles og så videre, så altså Haller er nok for mig også, altså når det kommer til trænerrollen, nok en af de vigtigste, vi har i Superligaen, så det fryder mig virkelig at se ham gøre det så godt i hvert fald. Ja, hvis vi tager den helt way back til sæson 1, så skaffer han vel også Kolby og Aldin med til finals, ja, med Lyngby også. Så altså, det er vel kun sæson 2, ja, han har haft en dårlig sæson. Den var ikke så god. Men med den sæson 1, med i hvert fald tror jeg, vi fik nævnt inde i studiet, forholdsvis ukendte spillere, så var det ret godt. De røg selvfølgelig ud i kvarten, mener jeg. Det var vel til Brøndby, var det? Ja, Brøndby. Ja. Det var på den anden scene, så den så jeg ikke så meget af. Men jo, det er jo ret godt klaret, og det virker som om, at han i hvert fald, synes jeg, har helt styr på det. Jeg vil også sige, det er godt nok en vindermentalitet, og det er meget få andre trænere, jeg kender, der har samme mentalitet. Fuldstændig, ja. Jeg tror kun, jeg kender en enkelt, hvor jeg føler, at mentaliteten er højere. Barnevis. Nej, det... Det var sjovt. Brille altid er bare baggrunden. Sig nu bare Brille. Ja, det er jo sidst. Say it. Say it. Nå, det får du ikke lov til at sige, hvad jeg har. Sidste kamp, Esbjerg-OB. Shoppen 2-0 over Bækkelund. Bækkelund havde lidt rygproblemer, synes jeg. Var det den her, eller var det dagen efter? Det kan jeg ikke lige huske. Men, det var begge dage. Det var begge dage, okay. Og ja. Så har vi en spiller, der hedder Mats, som fik 2-1 mod Skibsted. Ikke helt nok til at give 3 point. Hvad synes du om din egen præstation? Skal vi ikke bare tage den der, Mats? Så kan de andre få lov til at kommentere på den bagefter. Jeg synes, det var okay. Altså, jeg synes egentlig, gameplayen går godt. Jeg kan huske, altså, når man sidder derinde, så hører man jo ikke så meget, hvad kommentarerne siger, men man hører lige sådan en hist her. Og jeg kan huske til at starte med, der siger enten Arke eller Nørren, at han skal bare frem og score mål. Og det var nok den modsatte gameplan, jeg havde i den første halvleg, fordi hvis Skibsted scorer et mål, jeg havde 0 udbanemål at arbejde med. Hvis Skibsted scorer et mål, så er kampen done. Så for mig, der handlede det egentlig bare om at køre lange indgreb til tempoet i første halvleg. Og den går så også 0-0 til pause. Jeg får scoret ind for et kvarter i anden halvleg. Vi havde aftalt, at efter 60 minutter, der var planen, at jeg skulle pause den der. Så det gik også efter planen, og så... Ja, så en opspilsfejl af mig, der gør, at han får et straffe, hvor han ikke trykker rundt, men spillet til tider lyster for at takle af sig selv jo. Og det lukker ind i kampen til sidst, så jeg ikke lige får fuldendt det comeback der, hvis man kan sige det sådan. Men
Super, tak for det. Det er dejligt at få den direkte kampanalyse, og måske også i det eller andet forum, end med druks og flam bagefter. jeg synes faktisk, altså jeg kan skide godt lide dem og sådan noget lignende. De prøver også bare virkelig at kæmpe noget ud af jer, som der måske ikke lige er der med tre kameraer og et meget stærkt lys, og du har lige spillet. Så det her, du lige kan få lov til at komme med tankerne bagefter, det kan jeg godt lide, farveholdninger. Hvad tænker I andre, dreng? OB, der fik tre point mere. Shoppen? Kan vi nævne ham? Ja, det er fandme... Hold da kæft, han har stillet ind i den her sæson. Det er ret imponerende, faktisk. Det var ikke ham, man havde set. I hvert fald ikke personligt, var det ikke ham, jeg havde set. Det var jo altså, det var klart, at den havde Skibsted og Roberts for mig. Jeg tror også for de fleste andre. Men Shoppen har virkelig... gjort det over, langt over mine forventninger, i hvert fald den her sæson her. Ikke fordi, at jeg ikke var i tvivl om, at han var en fantastisk spiller. Men ikke lige... Det på den måde, han har gjort det indtil videre. Og så også, hvad havde han en pointe? Den slap igen. Jo, du kan huske det. Jeg havde jo ikke egentlig ikke OB i min top 8. Det burde jeg måske jeg få lavet om her nu. Men det var faktisk fordi, jeg troede, at tabet af Kavlund ville gøre alt for ondt på dem. Og det har det bare overhovedet ikke gjort. De har bare smadret igennem, så kæmpe respekt herfra. Det er jeg nødt til at tage hatten af for. Jeg tror heller ikke, der var mange, der ventede at shoppe med en tattende rolle, men det var også fordi, at alle transfer blev lavet, og de forskellige konstitutioner skulle sættes op, så var det jo PS'en. Ja. Jeg tror også, det er derfor, vi heller ikke kan se lige så meget til Roberts, fordi det er virkelig svært at fjerne Skibsted, når han er så god, som han er. Og jeg har hørt mig lidt, at Roberts ikke skulle være den største fan. Jeg ved ikke, om det er rent. Det er bare rygterne, der siger, at Roberts ikke er den største fan af Xbox. Og det gør måske også, at shoppen har fået lidt snor, og den snor bliver kun længere og længere, når han vælger at være den største maskine, der lige pt. Er på den Xbox sammen med film, og måske også skifter. Det er jo helt vildt at se det niveau, han har løftet sig til, også for at måske have haft en baggrundsrolle i de andre sæsoner her på det seneste, så virkelig bare tage nykket op og sige, nu er jeg her, og nu skal I se mig. Jeg vil også give ros til shoppen, fordi han havde ikke en god FIFA 20-sæson, hvis jeg lige husker rigtigt. Jeg blev også reservespiller for OB. Og så det der med, at han går ind og tager ansvar, nu er ligesom tager den her Kravlunds-rolle. Samtidig med det, så synes jeg også, det er en fed attitude, han viser, når der bliver stillet spørgsmålstegn. Jeg tror, det er inden kampen, vi spiller mod dem, hvorfor Roberts ikke spiller. Og så i stedet for at sige et eller andet med at prøve at tale det ned og sige, jamen vi spiller sådan noget, det er bare som det er, bla bla bla. Så ligesom sige sådan, jamen jeg kan godt forstå, hvorfor folk de spørger ind til Roberts, men vi gør det godt lige nu, og så videre. Jeg synes bare, det er en fed attitude, han har vist til at starte med shoppen, og det skal han have ros for. Jeg synes generelt faktisk, at alle har steppet lige lidt op med interviewsene. Jeg ved godt, det har været svært, og folk har skulle lære det og sådan lidt mere. Jeg synes, der bliver åbnet mere og mere op, og der kommer de interviews, som giver noget. Vi har også, nu nævnte vi før, drukket flam, altså, de går jo ikke ind og siger, hvordan har du det lige nu? Altså, de kommer og siger, nu bliver du simpelthen nødt til at give mig et eller andet, og om jeg så skal hive det ud af det, altså giv mig noget, jeg kan bruge til noget. Og det synes jeg, at vi skal rose alle spillerne til, eller for, at de faktisk har samlet op og gør det. For det giver os som seere meget mere, når vi får lov til at se deres rigtige følelser, i stedet for det sådan lidt, nå ja, men jeg prøvede jo at score til 3-2, og sådan, og det gik bare ikke. Ja, præcis. Præcis. Så det synes jeg generelt er rigtig godt. Jamen, skal vi runde runde 5 af her, og så hoppe til næste? Yes. Det tager simpelthen. Yes. Godt. Vi starter ud med et par fokuskampe. Brøndby Sønderjyske 3-4. Endnu en overraskelse, endnu et nederlag. Vi har været forbi Brøndby, det har vi selvfølgelig snakket om, men lad os lige vente igen her. Rabik 2-3 mod Fredberg. Udmærket resultat. 3 udbanemål videre, men så kommer HK ind og vinder 2-0 over Lilleløs. Går dog lidt med nogle problemer til sidst med noget Xbox Live, eller hvad det var. Men et ganske udmærket resultat til en Sønderjyske, som jeg jo har sat til slutspil. Så jeg tager gerne imod alle de sejre, de kan få. Men hvad tænker I om niveauet? Vi har jo ikke set Bansi, har vi det i år? Nej, det har vi ikke. Jeg har virkelig, virkelig været imponeret over Sønderjysk. Også med de modstandere, de har mødt, det har virkelig ikke været dem program. Og jeg synes virkelig, at sådan en som Rabæk virkelig har steppet op i år. Og virkelig vist et tårnhøjt niveau. Jeg synes også, jeg ved, at der er blevet gjort lidt grin med Østergaard skulle spille. Men jeg synes virkelig, at han har gjort det respektabelt. Så er det selvfølgelig svært, når HK kommer tilbage og i den store form, han må i. Han har haft masser af tid til at spille FIFA, mens han har haft corona.
Så jeg synes virkelig, virkelig, at de har gjort det pænt, og stærke sejre, de har fået. Og jeg tror virkelig, de contenders til at komme hele vejen med til finals og gøre et pænt stykke arbejde, det er et af de hold, jeg nyder at se spille, for jeg synes, det er noget fedt FIFA, de leverer. Ja. Jeg vil sige, at det var et statement fra HK, sådan I'm back-agtig, fordi han tabte jo til pilen dagen inden, så at han går ud og leverer det resultat mod Lille Lys, det var også lige et godt tegn på, at han stadig kan have ting, selvom det er et nyt FIFA. Jeg synes også, de steppede, altså fra første og måske også anden sæson, hvor man tænkte, skulle de måske prøve at se, om der var lidt ned i Sønderjylland, de kunne finde af spillere. Så holder de ved og siger, prøv at høre, Bansi Rabeck, I har været med fra dag 1, I skal fandme fortsætte. Østergaard, ind med dig. Og så finder de ham med HK, som også bare en lokal gut. Altså, de kommer alle tre fra Haderslev, eller i hvert fald lige i nærheden. Jeg synes for det første, jeg roste meget i sæson 3, at de forlængede, på trods af, at de ikke rigtig havde det resultat, og de forlængede helt FIFA 20 og sige, nu det gør vi det her, og så gør vi det. Og så vi faktisk til tider noget rigtig, rigtig, rigtig fed FIFA. Lige pludselig fra Barnsley, lige pludselig fra Rabeck, hvor man tænkte, hold da kæft, nu begynder det at tage. Og så vi HK i sidste sæson, som også bare kom ind fra siden af, og lige pludselig begyndte at bank igennem, og lige pludselig var den vildeste kamp, vi kunne se derinde, det var Keller mod HK. Det var sådan, endelig får vi lov til at se dem spille mod hinanden, eller noget. Og det er ikke det, man lige forventer, så jeg synes virkelig også, de har steppet op, og jeg synes, de har et virkelig fedt koncept. Jeg tror på, at den her sæson kommer til at blive deres første finals. Det tror jeg også. Og kæmpe skud til Morten Høgh, han har jo valgt at stå på de spillere, han har, og lige hedde en ung gut i HK, det synes jeg skulle er stærkt arbejde, og fedt, at man tager sats på det lokale. Det er nice at se, at det også i længden ender faktisk med at virke. Og nu har du fire spillere, der ser rigtig, rigtig stærke ud. Vi har ikke fået lov til at se Barnes i år, men jeg er sikker på, at hvis han bliver brændt i spil, så kommer han nok med noget af det samme, som han leverede sidste år. Rigtig, rigtig flot. Jeg tror også, det der med, at man har været i tvivl med Sønderjyske i forhold til sæson 1 og 2, og så at Sønderjyske forlænger, om de ved det nok, og om de havde, hvad kan man sige, vil arbejde nok på det, og ligesom føle sig for safe i Sønderjyske, hvor det, altså de har jo vist det komplet modsatte, det der med, at de faktisk har taget chancen med, at nu har de fået et lidt længere snor til at kunne arbejde, og så er det ligesom bare at kigge ind og blive ved med at forbedre sig. Jeg synes, det er helt vildt at se sådan en Rabeck, der taber 10-1 til Niller i sæson 1, bare lige for at tage den helt tilbage, ikke? Og så se ham nu gå ud og spille mod, altså spille op mod alle de bedste i ligaen. Altså, det, jeg synes, det syg udvikling. Jeg havde ikke regnet med det. Så jeg lægger mig fladt ned og siger fair play. Og han sidder også på chatten derude. Det er fedt. Ja. Jamen, han har en gun lige bag kameraet. Ja, der står lige om. Hvad skal jeg gøre? Det er godt. Jamen, super. Og så, ja, jeg synes, vi har rundet Brøndbys nedtur. Jeg tror ikke, vi behøver snakke meget mere om den. Der er mange ting, der spiller ind, tænker jeg. Så lad os bare hoppe videre til den anden fokuskamp, vi lige havde. Det var OB mod OB. Og det var godt valgt, synes jeg selv, fordi at det er OB's første nederlag til, som vi snakkede om før, et OB-hold, hvor Kass lige pludselig begynder at steppe lidt op. Resultaterne, de hedder Shoppen 0, og så 1 til mål til Kass, og så Donald spiller 2-2 mod Roberts. Så de vinder på det her ene udebanemål af Kass. Altså jeg synes godt, vi kan snakke mere om, at han er steppet op. Han er en anden spiller, end hvad vi tidligere har set, synes jeg, og han har jo stadig været lidt væk fra E-Superligaen, og nu kom tilbage. Selvom han, jeg er ret sikker på, at han egentlig gerne ville spille E-Superliga sidste sæson og forrige sæson. Men nu er tilbage og med Donnelly, og det virker som om, at det går bedre nu, end det gjorde lige i starten. Det er helt sikkert, og det er også super vigtigt for OB og deres resultater generelt, hvordan sæsonen kommer til at gå for dem, at kassen kommer i gang. Fordi jeg føler ikke rigtigt, der har været, når man har kigget på holdet, så den samme pointe, du har hørt om og om igen, blev meget redundant til sidst. Det var egentlig bare, at Donnelly skal nok klare ærterne, og så afhænger det af, altså, hvor meget kan Cass selv altså carry sin weight, som man siger. Og det altså, har han virkelig fået styr på, i hvert fald de her to seneste runder, vi har haft. Så for OB's vedkommende er det sindssygt vigtigt, at Cass han kommer i gang, fordi hvis han kan levere resultater, og vi ved, at Donnelly også skal levere resultater, så er de da også helt sikkert en serious spider til top 4. Bestemt. Godt. Skal vi runde mere i kampen her? Altså, et eller andet sted, så skulle det første nederlag i Tobi nok komme. Og selvfølgelig, eller et eller andet sted, hører det meget godt hjemme, at de går ind og taber sådan en her. Jeg tror, hvis man kiggede på den her inden sæsonstart, havde vi så lagt OB måske som favoritter?
Altså, jeg har OB i min top 8, jeg har ikke OB i min top 8, så... Jeg tror, det er det samme med mig. jeg tror, at tilslutningen af Robbers har lagt OB rigtig højt. Jeg har faktisk skudt OB til at skulle ind top 4, på grund af Robbers. Jeg synes, det er en fed signing. Ja. Men jeg er kæmpe credit til hvad der er Kaos. Altså, ja. Det jo holder shoppen clean sheet mod ham. Det synes jeg godt nok er imponerende, når man snakker om, hvor god offensiv shoppen har været. Jo. Ja. Så kæmpe credit der. Godt. Jamen, lad os hoppe ind i de andre resultater her i runde 6. Nu vil Krause heller ikke lige kigges på lige nu, så det er fint. Nej, det var sjovt. FC Midtjylland, Esbjerg. Første kamp, Crack mod Hedegaard. Får et okay resultat 1-1 med Hedegaard på udebanen. Og så går Keller ind og slår, Bækkelund 2-0. Altså endnu et nederlag på 2-0 til Bækkelund. Vi kan måske lige runde, hvad du tænker, Mats, i den her? Jamen, jeg har ikke sådan super meget. Jeg synes, første kamp er egentlig fint, at Quack kommer foran på et hjørnespark, og så scorer Hedevel på en pilmcocktail, som jeg lige husker. Som sagt, så har begge haft det der med ryggen, og vi har kørt den der struktur med, at inden ugens program startede, så har vi ligesom sat de to kampe for, hvem der skulle spille hvad. Ja, det ved jeg ikke. Jeg sad måske med en... Ja, jeg ved ikke, det er måske også lidt farligt at sige her, men jeg sidder jo med en tom fornemmelse, når man ser, at begge måske ikke er helt 100% klar, og vi faktisk har haft mulighed for at kunne ændre det, at vi måske ikke gik ind og tog den der bold decision. Det ved jeg ikke. Jeg havde en snak med Dalle i hvert fald om tingene bagefter, fordi at jeg vil gerne ind og spille, og jeg vil gerne spille, hvis det er, jeg føler, at jeg sagtens skal gøre en forskel. Og så står man med en ærgerlig fornemmelse, når man ser en af vores spillere, der endda ikke har det særlig godt, og vi sagtens skulle have lavet en rotation. Ikke at det har gjort forskellen, fordi jeg føler også, at Quake og Bailey sagtens skulle have skaffet 3 point, men vi har bare ikke virkelig ramt det niveau, som vi måske ønsker. Og så snakker jeg også med Keller på vej hjem fra toget, hvor han jo sagde det der med, at jeg tror, at de fleste kigger på Esbjerg som et tricky hold, som egentlig er gode spillere, men som underpræsterer, og det har vi også bare gjort i sæson 3 og sæson 4, og nu står vi også i den situation med 3 point efter 6 runder, eller hvad det er. Der skal til point på bordet, og vi skal til at steppe op. Men jeg mener også, Bækkelund var ude at sige det interviewet før kampen. Altså en ting, jeg har gået og sige det efter kampen og finde på en eller anden, jeg ved ikke, om jeg kalder det undskyldning, men, fordi det synes jeg ikke, det er, men det har han faktisk gået ind og sige det inden kampen. Der kunne jeg måske også godt have tænkt, at man siger, ved du hvad, Begge, så skal du ikke spille, så skal du hvile, så skal du gøre det, der nu er. Det har jeg desværre ved, når spillere kommer og siger, at jeg er faktisk hammerende syg, eller et eller andet. Ja, også. Altså, fordi det har vi jo haft før, at sige, at jeg er snot forkølet. Jamen, så synes jeg ikke, du skal spille. Så det tror jeg også godt, at når man så går ud og får et nederlag mod et FC Midtjylland, der er godt kørende, men et hold, man godt kunne slå, Så er det lidt ærgerligt, at man stiller op med en person, der ikke er helt 100% fit, når man nu har mere end to personer i truppen. Det stemmer også, fordi altså jeg vil også sige, at kan det godt være, at det lyder som noget, jeg skal sige, men altså Matt må jo også stå og tænke, altså banker virkelig på døren til at være altså fast spiller et eller andet sted. Hvis man bare lige kigger på de seneste 2 runder, ja, altså, du har spillet i hvert fald. Så kan jeg sagtens forstå, hvis man føler, at man fortjener egentlig at vise, hvad man kan, i stedet for, at det skal være sådan det her faste koncept med at rotere hele tiden. Og det kan man selvfølgelig mene om, hvad man vil, og det er måske bare den måde, man har valgt at køre det på i Esbjerg, men jeg føler i hvert fald, at man får mere ud af at køre lidt mere fast, i stedet for, at det skal være sådan, nærmest, jeg kalder dem kommunismeholdet, for det er sådan, der skal være... Det hele sådan, når du er nu spillet, så får du lov, så får du lov, så får du lov. I stedet for at man bare sige, okay, prøv at høre, du gør det fucking godt, derfor får lov til at spille, og længere er den fandme ikke. Ja, god hånd. Bare lige det har også været op flere gange, når jeg har siddet over ved analysebordet derovre, og sige, jamen nu kommer der en ny spiller ind, hvorfor gør de ikke bare som de var sidst? Og så kan man sidde der, ja, der er den her grund, og der er den her grund. Og jeg synes måske faktisk, at den her er bedst. Og der vil altid være forskellige holdninger. Det tænker jeg også, Jakob, du kan snakke med om. Fordi Twigt har jo også været med til at bytte meget rundt. Og nogle gange har det også virket som om, at der manglede noget stabilitet. Jeg mener også, AGF har også været forbi, hvor man tænkte, nu bliver jeg simpelthen nødt til at spille med Rom og Tamer, for det virker.
Men der ligger vel mange, altså der ligger vel mange forskellige holdninger til det, eller hvad tænker du, Jacob? Jo, altså jeg synes generelt set, at et rotationskoncept er fint, fordi at du er ikke garanteret en plads, og du er nødsaget til at vise niveau hjemmefra. Jeg synes også, at man skal køre et rotationskoncept på, at spillerne faktisk performer det hjemme. Det synes jeg, vi gjorde rigtig, rigtig pænt sidste sæson med Arlen, med Esser og med Hjort. Specielt med Hjort og Esser, som ligesom byttede rundt og fik lov til at præstere. Og til sidst var det jo så Hjort, der ligesom som viste sig som den bedst spændende på det tidspunkt. Og det betyder også, at man skubber hinanden. Performancemæssigt og niveauvæssigt, der holder man sgu hinanden tæt. Fordi hvis han performer bedre, jamen, hvorfor skal han anden så spille? Så rotationskonceptet generelt set er fint, fordi du kommer ikke til at have en følelse af, at du føler dig sikker på pladsen til næste uge. Så hvor jeg har godt har hørt, at det er lidt kritiseret, så jeg er i hvert fald stor fan af det. Og du har jo et trofæ at vise af det, kan man så sige. Altså, jeg kan vise til hvad, det kunne være ledelsen. Ideen virker jo. Altså, det er det, jeg mener. At, jeg kan godt se... Det er nok kendt, der kan vise det mere, end jeg kan. Nå, ja. det hører vel til i Twig. Du var vel også dengang, hvor der var to verdensmester, tænker jeg. Det kan vi godt sige i hvert fald. Ja, det tager vi med. Træner faktisk dengang. Ja, det tror jeg nok, jeg var. Ja, lige præcis. Nå, lad os hoppe videre til nogle af de kampe, vi ikke lige har snakket om. Vejle mod Nordsjælland. Der står mange mål der. Der er 15 mål i alt. Det var en debut til JG 35-20. Drux spørger ham, da han starter. Jeg har bare et spørgsmål. Hvem er du? Ej, det tænker jeg også lidt, hold op, hvor lige give ham en chance, og han stod der, og jeg godt se, at han var lidt nervøs for at være der. Men frisk nok, når man ever gør, så vinder 4-1 over JG 35-20, og Niller mod Skifter eller 3-7. Der var en af dem her, der var 5, eller 90-rated, jeg kan ikke huske, hvad for en af dem det var. Like arrows. Det var Arlens kamp. Ja, det var det. Så igen, store problemer i går, men... Og værd at bemærke, at vi hos Drake der Vejle altid, hver sæson, har fået lov til at spille med 85 mål, og nu også 90 mål. Ja, jeg ved ikke, hvad der sker for det, men det er hver sæson. Nej, jeg kan godt huske, at Kent faktisk har stået nogle gange i lodtrækningen og siger, at det ender sikkert bare 85, eller et eller andet. men jeg også begyndt at, jeg tænker, jeg ved du, hvordan det går med jeres, lodtrækning til? Det har Brille også virkelig klaget over i nogle sæsoner. Altså, ja, det lige faktisk. Jeg tror, var det den første kamp, vi havde i år, hvor vi vandt den. Men nu foregår den jo om bagved, så jeg har faktisk ikke spurgt Kent, men Brille han er i chatten, så Kent, kan du ikke sige, hvordan det går? For jeg har faktisk ingen anelse, men du må vide det. Jeg vil gerne lige i sidste to kampe for Esbjerg har jeg valgt coin toss for os, og der har vi vundet begge gange. En sort, en hvid. Så jeg er 100% vundet. Mr. 100. Let's go. Mr. 100. Skifter skriver, vi vinder, når Kent ikke vælger. Så det lyder faktisk meget rigtigt, vil jeg sige. Jeg tror, jamen, det var det går, som det plejer, så det må være fucking dårligt. det er stærkt. Men altså, en pligtsejr til jer et eller andet sted, og vel bare fedt at få så mange mål et eller andet sted også, at få dem ind på konto. Ja, det jeg synes, de drengene sætter statement, viser, at vi er, hvor vi skal være. Vi har ikke selv været helt tilfreds med sæsonstarten, og vi ved også godt, at vi som forsvarende mester skal ud og ligesom sætte plan på dagen og sige, den her gamle, den går vi vinder, og det gør vi i meget overbevisende stil. Og det var, hvad vi forventede, 3 point på kontoen, og så var det ligesom videre til planlægningen til næste uge. Ja, men jeg synes, vi har set den der sæsonkamp før. Ja, alle de gange, har jeg været med, har jeg sagt, prøv nu her, Vejle, ikke også? De vinder helt svineriet. De tæver alle sammen. Fjerde sæson, og ud med ham der i jul, han ved ikke en skid. Og så vinder Vejle. Hold kæft, hvor jeg følte mig snydt. Nå. Jeg vil også lige sige, i forbindelse med den kamp, det var fedt lige, at der var mellem Skifter og crowd. Hvor jeg ventede bare på Skifter, han rejser og bare lavede den vildeste juleting. Altså, jeg synes, det var fucking fedt. Og så er de også bare med på, når der bare giver tilbage igen. Det var, det er sgu god lige. Det respekter. Jeg synes, det er fedt, at der også er lidt gang ind. Fordi jeg synes nogle gange godt, der kan være sådan lidt... Det bliver lidt kedeligt på scenen engang, men så jeg synes, det er fedt at skifte, at de rejser op, og så bare siger til Nordsjælland fast. Jeg tror også, vi savner de dage der, hvor der virkelig bare var tilskuere. Altså, den vildeste, det, prøv med alle de fejlnes, der har været, det har været super fedt og sådan noget lignende. Men dengang, hvor der var 400 inde i det der studie, det var
hjernedødt. Jeg tror, det var jo Nordsjælland mod, jeg kan ikke huske det, det var i hvert fald de der gutter der, som altid kom. De var der jo altid for at støtte Basia og Hasselplayer. Og der var også godt gang i Østens fans, når det så virkelig klassede. Altså, der har siddet 400 mand. Det var sådan noget med, at de stod alle steder. Det var den der Randers mod AGF-kamp, kan du ja, sige. Ja, den allerførste runde, ja, det var den fedeste kamp, fordi fansene gik fuldstændig amok. Jeg havde tinnitus altså bagefter, og vi havde jo kun noget i det ene øre, så vi var altid sådan noget, Jakob og Simo, de sad over i den anden side, de havde noget i begge ører, fordi de skulle lukkes af, så de kunne koncentrere sig om det. Vi prøvede bare at koncentrere os om at høre, hvad de sagde, men vi havde kun noget i det ene, så vi sagde altid, tilskuerne skal over på den anden side, fordi de kan sagtens klare det. Men når der så bare proppet derinde, vi kunne ikke høre et ord, hvad der blev sagt, så var det bare at skrue sådan overdrevet op, bare for at blive, altså bare smadret ind i øret, for at være sådan lidt med på, hvad der skete i kampen. Sindssygt fedt. Altså det kunne sgu noget. Det savner man lidt i den her coronatid. Det var nok en af dem. Det er noget af det fedeste i hvert fald, synes jeg. Det har været, når der virkelig har været stemning og gang ind. Det er også nok noget af det, hvor jeg sådan tænker, at det var lidt ærgerligt, at sæson 4, at der ikke var fans inden, da vi vandt. Det ved jeg. Det var fordi, at vi vandt, og vi vandt fortjent, og det hele, og jeg synes virkelig, at det også den har lagt op, at vi har skulle vinde ligaen. Men det var, jeg ved i hvert fald, at det var, jeg synes, det var en smule, at der ikke var flere derinde, men jeg synes så også, alt ved takningen med alt, hvad der var til rådighed, det synes jeg, at dem, som kom og støttede os, gjorde et kæmpe stykke arbejde, et kæmpe skud til dem. Men det er jo selvfølgelig ikke helt de samme scener som de første tre sæsoner, men så må vi jo bare satse på, at fejlen til år kan blive holdt med et okay event, hvis det hele ser ud, som det gør, men det er ikke positivt. Nej. Desværre. Det er nok mere end sæson 6, vi skal håbe på. Ja. Jeg savner også de der fans. De er super fede. Og det er så fedt, at der altid bare havde været investeret så meget i det setup. Altså det er kæmpe, kæmpe ros til Superligaen. Og ja, den der bagved det, Dreamhack og så videre. Vi snakker stadig resultater, så vi skal også lidt videre. Lyngby Horsens, igen et nederlag til Horsens. Men igen en sejr til ILK. Liggen går ind og taber 4-0. Til Niklas på udebane, og så Pilm taber 2-0 til JBLK. Vi kan lige starte med at snakke lidt om kampen, og så synes jeg, vi skal runde, hvad Pilm sagde bagefter. Mm. Er vi start overrasket over, at Horsens går hen og taber de her? Nej, det er man vel egentlig ikke. Det er lidt som vi snakkede om tidligere. Ikke? Jeppe er rigtig, rigtig dygtig og leverer specielt defensivt. Rigtig, rigtig flot FIFA, men det er lidt som om, der mangler det offensive aspekt i hele Horsens-lejren. Og det er jo en generel ting, fordi at det er fint, at du er fint defensivt, men hvis det kun skal en kamp og den anden kamp, du lidt bliver rykket over, at du ikke formår at gøre det store, så mangler der sådan en type, og så er det lidt den der konstellation, vi snakkede om, at JBL kommer her i Horsens for eksempel, hvor det bare, du vil have en, der virkelig vil kunne smadre igennem, og så vil have en, der kunne være defensivt anlagt, det har du ikke lige pt. Og den sammensætning, som er i pt, den kan jo ikke rigtig ændre sig, og det ser ikke rigtig ud til, at der kommer til at ske det store, andet end at Jeppe skal prøve at trække den videre, men det er svært for ham. Ja, så igen, så må jeg, altså man må bare kigge tilbage og igen æves over, at Horsens skiller sig af med Jenner, og så ikke formår at erstatte, altså at man så stoler på Liggen, som har været fastband for Horsens, og så har Ralle bagefter som reserve, som ikke har spillet i to sæsoner nærmest, eller sådan noget. Så det synes jeg også var lidt skræmmende, sådan ambitionsmæssigt, efter at have vundet Superligaen i sæson 3, trods alt, altså. Ja, virker det sådan lidt som om, at det er en pligt for dem, at de skal være med i Superligaen, i stedet for, at de faktisk har lyst til at investere i det? Altså, når man siger, at om Jenner, han får lov til at smutte, vi gør ikke rigtig noget ved det. Jamen, jeg havde bare håbet, altså, når man vinder Superligaen, så havde jeg da håbet på, at det vil give noget blod på tanden, i forhold til at sige, ikke fordi de vinder Superligaen i virkeligheden, trods alt, så gå da ind og vise lidt, have det fedt med det. Så synes jeg, det godt nok ikke knækker at skille sig af med sin bedste spiller, og så ikke engang erstatte med bare én spiller, altså, overhovedet. Ja, fordi de havde jo ret god opbakning, da vi var i Horsens, hvor de vandt. Ja, altså, det var jo sindssygt fedt, og jeg tænker også, det har givet rigtig meget til dem fans. Altså, de fans, der er af fodboldklubben, det er jo det, vi ser mere og mere, det er, at fodboldklubbens fans faktisk også begynder at komme lidt mere ind på banen og sige, jamen, det her, det er faktisk meget fedt. Vi ser dem også på lægterne, i hvert fald, når Brøndby spiller. Nu har de fået det her, og så er det sådan lidt, så kører der videre på succesen. Lav et eller andet, prøv at finde ud af, hvad har de her træder egentlig? Altså, hvem styrer det hold der? Det kan jeg simpelthen ikke finde ud af. Jeg kunne næsten forestille mig, at Legin og LK sammen står med ansvaret omkring det.
uden at være sikker, så kunne du godt ligne det, fordi at jeg tror ikke, at Ralle har den store saying. Han er ikke rigtig spillet, han er ikke rigtig gjort noget sådan yderligere. Jeg tror, han er. Jeg tror, han er en fin støtte derinde for drengene derinde. Men det virker underligt, at man ikke har gået ud og kigget på det her marked af spillere, som er. Der er så stort et marked af talentfulde spillere med en offensiv kompetence, som virkelig kan gå ind og hjælpe, som der bare ikke vil hente. De har bare sagt, så må vi jo køre videre med, hvad vi har, i stedet for at sige, jamen okay, men nu hvis vi lige scouter en lille smule, finder en mand, som kan gå ind og hjælpe os offensivt, og så lader vi den bedste mand få pladsen, eller pladserne. Det virker skørt, at man ikke har tænkt den vej, og synes, det er ikke for lidt tageligt, men jeg tror også, man har bragt sig selv i den her situation med ikke at opruste, når man mister sine absolut bedste. Jeg tror bare, det er et punkt, vi nævner hver gang. Nu er det tredje udsendelse der, det er blevet nævnt alle gange. Der er bare store talenter derude, som vil det her rigtig, rigtig meget. Det nytter simpelthen ikke at have nogen på et hold, som ikke måske performer og igen og igen. Altså, fordi det er jo set før også, at man laver en turnering, og så vinder en person den turnering, og så lige pludselig så begynder de faktisk at ryge ind i Superligaen på grund af grind. Jeg forstår ikke, hvor ambitionen er henne i Horsens. Det var jeg skulle være ærlig at sige. Prøv at Grønne er jo det bedste eksempel i OB at finde. Altså, vandt en turnering og kom ind hos OB, og så endte de med en finaleplads i sæson 4, sæson 3. Ja, der må være Mel Blanc semifinal, tror jeg, der var, eller sådan noget lignende der. Og så igen, bare lige for at komme ind på den her sæson 3 finals. Altså, i forhold til, hvor mange de havde inden, og samtidig med, at de blev rangeret som det anden dårligste eller dårligste hold på finals-dagen, at der så alligevel kommer så mange ind, det synes jeg alligevel, igen, det ærger bare at se. Så det synes jeg bare, at det er en skuffende. Altså, ja, det virkede som om, at de kom lidt senere, vil jeg så sige. Altså, det virkede, de var der ikke om morgenen, da vi andre var der. Nej, det er rigtigt. Men de kom lidt op ad dagen. Men det er også fint, synes jeg. Altså, det virkede lidt som om, at de gik op for dem. Okay, vi har måske en chance. Altså, og så kom de. Ja. Og det er fair nok et eller andet sted. Men det gav også, jeg synes bare, det gav meget til holdet. Også i Superliga-holdet. Hele klubben, at de fik den her triumf, som mange faktisk vil se, det er. Jeg tror, der er mange udefra, som synes, det var meget federe, end Horsens-fansen i realiteten synes, det var. Fordi de var så underdogs og gik ind og vandt alligevel og slog alle de store. Det synes jeg var rigtig stort, og jeg er ikke Horsens-fan. Men det at have en klubfølelse, tænker jeg også helt sikkert, har givet dem noget. Så jeg synes, det er brandærgerligt, at de egentlig bare, hvad kan man sige, kører i... Snyder det væk. Ja, altså de kører lidt i frigir ned ad bakken, ikke også? Så ser vi, hvad der sker. Nå, det var heller ikke, fordi vi skulle snakke super meget om den her kamp. Men det gør vi alligevel. Der var måske lige noget mere i forhold til kampen. Åh ja, for den, undskyld. Film efter, det er interviewet efter, der går han ud og siger, at han synes ikke, han bliver presset ordentligt af Jeppe LK. Han føler ikke rigtigt, at Jeppe LK går efter den samlede sejr, at han spiller den lidt mere safe for at få sin personlige. Det synes jeg, vi har hørt før, vil jeg sige, nogle andre spillere har sagt. Men hvad tænker I om det? Altså, jeg synes, det er lidt... jeg kan godt følge, hvad Pilm siger, men jeg synes, det er en uheldig timing, det bliver sagt på, i og med, at det, den første sætning, jeg tror, Jeppe han nævner, da han modtager den der kage og alt det der, det er, at vi står desværre ikke med nogen point her, og det er jo nok det, der ærger mig allermest, men når jeg kommer hjem og ser på det, så vil jeg da nok være stolt over det dagen efter. Så det første, Jeppe han tager op, det er, at holdet ikke har fået 3 point. Det der med at gå op og presse og så videre, altså jeg mener, Jeppe har et 4-0 nederlag at arbejde med, 0 udbagemål, eller i hvert fald 4 udbagemål og kæmpe imod. Ja, 4 udbagemål fik Niklas. Ja. Altså det... Ja, jeg synes at forvente, at han går ud og prøver at lave konstant pres og gå efter at hive en 4-0 nederlag og prøve at lave comeback på det, det ved jeg ikke. Altså, og alle talte jo også det der altså personligt op. Det var jo ikke Jeppe, der har nævnt noget. Nej, det Jeppe, er han jo ikke. Det er en stille person og mest uskyldig. Og så er Isu bare blive den største fanlover af ham. Og jeg synes, det er fedt. Ja, kørt den af. Enig. Så nej, altså jeg synes, det var lidt uheldigt og lidt en ærgerlig måde at slutte af på. Jeg kan godt følge, hvad Pilm siger, men som Jeppe også nævner i interviewet senere, han, altså sæson 4 var det, spiller han rigtig mange første kampe, og der synes jeg, man kan putte mere vægt på de personlige resultater, end kamp 2 spiller kan på en eller anden måde. Fordi man netop skal give et godt resultat videre. Præcis.
Men jeg vil også sige, at jeg synes det er lidt, synes ikke rigtig det klædt film særlig godt. Det er ikke sådan den type jeg normalt ser ham som. Og skulle komme med sådan en kommentar, så det var lidt, synes det var lidt ærgerligt. I hvert fald som Matt også siger, at det var sådan lidt, ikke fordi jeg sidder og tænker, at der er alt muligt grund til, at der skal være alt muligt rav i den, men jeg synes, det var lidt uheldigt, som Matt også siger, uheldigt timing i hvert fald. Men altså, ja, jeg synes også, kommentaren var, jeg synes bare, den var forkert. Jeg synes egentlig, det er at træde på et hold, som allerede ligger ned. Ikke nok med, at Nordsjælland allerede har det, nej, ikke Nordsjælland, undskyld, Horsens har det rigtig, rigtig svært i forvejen. De ligger i bunden til tabellen, de har det ikke super nemt. Og hvis der er noget, man kunne tage med, så var det selvfølgelig, at Jeppe spiller en fin kamp. Skulle han være oppe og presse det med sidst, det kan man selvfølgelig argumentere for. Men det er en kamp, hvor at Pilum står fint, og Jeppe han får sit mål. Og det var bare en fin defensiv kamp af Pilum, og jeg ved ikke, han lød bitter, synes jeg. Jeg synes bare, kommentaren generelt set bare var unødvendig, fordi at det er en flot præstation af LK, men som han selv siger, det er jo ikke noget, han tager op. Og jeg tror også, hvis man kender LK, så tror jeg, han er en meget stille rolig person. Han tager ikke sig selv op så meget på den måde, så jeg tror egentlig, at kommentaren var fuldstændig umændelig. Og man kunne sige, og det er også den der, jamen tillykke til ham. Altså, lidt død skulle jeg sige, arrogant og lidt forkert. Jeg tror egentlig bare, han kunne have tilladt sig, jamen det er en flot person. Og så tage den videre derfra. Det var en unødvendig kommentar, og man træder lidt på et hold, som egentlig allerede ligger ned, og det synes jeg sgu egentlig er det. Ja, det er altså, Lyngby er jo også godt kørende, når de fik 3 point. Så jeg synes, det var sådan. Det var bare lidt ærgerligt, fordi nu når ISU bliver trods alt havde skabt så god stemning omkring det, og altså de havde jo tabt, og så fået den der kage der, og alle de opslag, som de har lavet med Jeppe og alt det der, altså jeg synes det er så fedt i forhold til, at det er jo et hold, der måske ikke klarer sig knap så godt, og så også bare typen Jeppe er, altså han er jo slet ikke en der sådan en rampelysmaskine. Nej, overhovedet ikke. Jeg synes det var lidt en tammer. Det er lidt som at tage det eneste, som Horsens lige pt. Kan være sådan bare en smule stort af, og så tage det, smide det ned i jorden og træde lidt på det. Det er sgu sådan lidt tavligt. Det synes jeg. Det var ikke ondt men for Pilm. Jeg tror Pilm, jeg kender ham ikke, men han er sikkert skideflink, og jeg tror ikke, han har ment ondt med det. Nej, det tror jeg ikke. Men man kan også godt lige tænke over, hvad det er, man siger en gang imellem. Ja, så sige, det er lidt ærgerligt. Det var også det, der var inde på det der med, at det ikke rigtig klædte ham så godt, fordi ja, lige præcis. Det er jo ikke sådan, jeg ser ham Pilm rigtig værre, også fordi han er lidt den der veteran inde på scenen, og har respekt af mange, i hvert fald, stor respekt for Pilm, og hvad han har gjort igennem årene, så det var sådan lidt, ja, man sidder med lidt nederen smag i munden bagefter, men sådan det. Men og så igen, som vi også snakker om tidligere, det der med at bygge momentum videre i forhold til personlig sejr, i forhold til Kassvandt 1-0 over Marcuse. Det var også lidt det her, altså skulle Jeppe gå ud og putte all out til at starte med at tabe kampen 3-0, så de tabte 7-0 samlet? Eller skulle han, nu plus også at det blev talt op med, at han skulle være ubesejret hele år, lige gå ud og et mindste tage et godt resultat videre, så han kan bygge videre på sin gode steam her. Altså hvis han vinder næste kamp, så står han jo, ikke at det er en lige så god præstation, men han står jo lige med Marcuse i forhold til personligt ubesejret kampe, hvis drejer sig op på 19 kampe eller sådan noget. Mm. Ja. Men kan man heller ikke samme situation som Zacharias sidste år. Han står ikke isoleret på en bane, og jagter det ikke. Altså han er op, han forsøger at spille, han forsøger faktisk at komme frem til noget. Det er ikke, du ved, at stiller sådan noget, så står han og laver et personlering, og så prøver han igen. Det er, ja. Men kan man overhovedet få noget ud? Altså hvad, nu tænker jeg bare, Hvis man går ind til et 4-0, eller en kamp, hvor du skal spille anden kamp, og du er bagud 4-0, hvor at de fire mål er udebanemål. Et eller andet sted, det der med et spørgsmål, hvad skal du gøre? Skal du ændre din spillestil, eller skal du egentlig køre på den spillestil, du tror på? Jeppe LK, jeg forestiller mig bare, hvis han går ud og siger, at nu går jeg all in offensiv lige fra starten af, og banker den afsted i en opstilling, jeg aldrig nogensinde har prøvet, vil han ikke have større chance for i realiteten at ryge bagud 2-0, end at gå op og score 4 mål? Jo, også hvis man putter i mindre om, hvem han møder. Altså, det er ikke en ung, ny spiller i ligaen. Han skal op mod en Pilm, som har været god i starten af sæson 5. Så det er også, altså, ja, jeg synes ikke, der var noget, der vil give nogen logik, hvis han netop gjorde det der. Altså, han vil ende med at tabe kampen, tror jeg, hvis det var. Ja, det er med det. Og så behøver ikke komme ind på noget som helst at gøre med hans altså ubesejrede kort, men bare det at tabe kampen, når vi er så inde på det her med personlig momentum. Ja, præcis. Altså, det så om han havde tabt de 3 første kampe, gik ind til den, eller om han så var på sin ubesejrede streak, sådan set ligegyldigt, men det er bare hele ideen med, at man kan tage et hvad skal man sige, respektabelt resultat, jeg ved ikke, hvordan man ellers lige skal beskrive det, men altså, det er, hvad det er, men man må også huske på, at LK, nu har jeg alligevel at kigge hans resultater i den her ubesejrede streak, kan vi komme ind på senere, hvis det er,
men der altså han er heller ikke en spiller, der scorer mange mål generelt, og er særlig offensiv. Det er mere defensiven, han er stærk til, så spørgsmålet er også, hvor meget han har troet på, at han kunne hente de her fire mål, og specielt mod en spiller som Pilm. Men altså, det skal jeg heller ikke gøre mig klog på, fordi jeg kender heller ikke lige frem til, hvad der går igennem tankerne på sammen. Godt. Skal vi lukke den her så? Og så synes jeg, vi er kommet med sådan rigtig fine punkter. Godt at komme hele vejen rundt. Så har vi Helsingør mod Randers. Barsha vinder 2-0 over Sakke. Og så har vi Team Harsh spillet 1-1 mod Grøn. En pligtsejr for Randers, tror jeg det, vi kan blive enige om. Ja. Yeah. Jeg tror generelt set, når man går mod op mod Helsingør, så er det, kan du neutralisere Maja, så skal det jo, det er jo egentlig næsten jobbet, når man spiller mod Helsingør, det er at neutralisere Maja og køre Saka over. Mm. Det lyder lidt hårdt, men det er jo gameplanen for de fleste klubber, og det gjorde Randers 1-1 mod Maja og vinder over Saka, og så er det jo det. Og vi var det, også... det er jo egentlig sådan, det skal gøres. Ja, vi var inde på den sidste uge også, og nu har vi også lige nævnt det her med, at der er tusindvis af, ikke tusindvis, men der er mange talenter derude, som nærmest står i kø til at komme ind og spille det her i Superligaen. Nu nævner jeg igen Saka, altså det er nederlag på nederlag på nederlag på nederlag, og det virker som om, at det koster rigtig, rigtig meget for Helsingør, at han spiller. Jeg føler ikke, I må selvfølgelig holde på jeres holdning, hvis I vil det, men jeg føler ikke, at han hører til i den her i Superligaen. Nej, det gør han ikke. Jeg tror, der er nogle øvre hylder i Helsingør, der gør, at han starter inden, men ikke for at komme for meget ind på det. Men nej, altså, det ved jeg ikke. Han har jo været inde i FIFA 20-sæsonen, hvor det var et meget formindsket spil i forhold til skill gap og så videre. Men jeg vil da også sige, altså, hvis man kigger på deres trup, så har de jo også sådan en som Ibo Barsha, som måske aldrig rigtig har fået den der sådan ordentlige chance med flere kampe i streg i Superligaen. Som man måske godt kunne give et forsøg. Det synes jeg da vil se spændende ud. Jeg synes i hvert fald, de har nogle andre muligheder, som de snart skal teste, fordi som sagt, vi er jo 6 runder inden. De har netop fået den her... De har jo kørt lidt det anderledes, hvor f.eks. Esbjerg har vi jo kørt det her rotation. De har kørt det der med at holde med en fast stamme over flere kamper, så se, om man kunne udvikle det. Det har ikke fungeret. Og så tænker jeg, at det skal være nu, der skal laves et call. Ja. Jeg vil i hvert fald sige, at stod jeg som træner i Helsingør og så min egen spiller tabe alle kampe, han har spillet, velvidende om, at der nok er to om bagved i Nicolai Mor i Borussia, som nok ville kunne komme ind og måske gøre et anderledes fik arbejde, så skulle de have chancen. Jeg tror også, Matt har ret i, at der er måske nogle ting i Helsingør, der gør, at han får lov til at starte, og det er i min mening ikke den rigtige måde at gøre det på, specielt set, når der ikke er nogen resultater til at bakke det op. Præcis. Jeg vil gerne bakke dig op og sige, at jeg synes, det er den direkte forkerte måde at gøre det på. Ibo Barsha siger, at du har spillerne. Det virker bare som om, at ham der, han bliver der. Og det tror jeg også, vi en gang så ved shoppen, og det blev meget bedre. Og det blev også, han blev også skiftet ud og kom ind andre, eller andre spillere kom ind og spillede, hvor man også gav ham noget kritik, men han så kom væk. Men det her med, at man bare holder ved på at Saka have den. Jeg tror simpelthen ikke, der er nogen, der ser Superligaen, der gider se ham spille, når han spiller så dårligt. Altså, man gider ikke se Helsingør tabe på tabe på tabe på tabe. Så bliver man simpelthen, jeg synes, man bliver nødt til at have respekt for noget, og så sige, så skal han ikke lige spille lige nu. Så må han gå hjem og øve sig på spillet. Lad os prøve at se, hvad Ibo Barsha kan. Giv ham 2 runder i næste uge, og så kigge på det. Yeah. Det kunne jeg virkelig, virkelig godt tænke mig. Jeg tror, det vil klæde Helsingør rigtig, rigtig meget, når de har været med i så lang tid. Jeg tror også, det der, altså så spurgte man jo også vende den lidt mod Saka måske at sige, at han er vel teknisk set kaptajn på det hold, og så må han jo også være med til at, som en holdspiller, at sige, jeg har ikke været god nok, nu bliver vi nødt til at prøve noget andet, i stedet for at blive ved med at puste sig selv på holdkortet. Det synes jeg heller ikke er, det skuffer mig lidt, og som du også selv siger, jeg tror, det vil klæde Helsingør rigtig, rigtig meget, fordi der skete nogle ting i sæson 4 og lidt af hver, som måske har gjort, at det ikke er det mest... elskede hold i ligaen, og jeg tror bare, det vil give dem et frisk pus, hvis der kommer noget lidt andet ind. Jeg tror, det vil klæde dem. Ja. Helt sikkert. Jeg tror generelt set, det er ret godt ramt. Jeg tror bare ikke, at Saka sådan generelt niveau lige pt. Hører til i ligaen. Jeg har 4 spillere i dag. Altså. Ja, og det er... Det er ret bold statement, men det er simpelthen der, jeg tror, jeg kan simpelthen ikke se niveauet være der. Der er så mange andre, der er bedre, der burde komme. Ja, og igen er vi tilbage til de her talenter, hvor man tænker, hold kæft, de står i kø for at spille gratis. De betaler fandme selv togturen derovre. Det kunne jeg næsten godt forestille mig. Ja. Det er bare, ved du hvad, alle kan komme til Amager. Ja. Jeg bor på Amager. Altså, så er det heller ikke svært. Nå.
Vi er langt over tid. Ikke? Vi fik først uafgjort resultat i AGF mod Hobro. Det er ikke det må være hårdt for AGF at lede. Jeg kalder den næste nederlag, fordi de fik uafgjort. Men tag mig for et nederlag i første kamp. 1-2 til Lynge. Og så Kølbæk spiller 1-2 mod Jenner. Ja, hvad skal vi ligge i den her, synes I? Det er lidt AGF om igen, ikke? Det er bare slet ikke den ønskede sæsonstart på Bro. Det burde være 3 sikre point, men den bliver tjusket væk endnu en gang. Og det er jo bare super, super ærgerligt, og ikke titelaspiranter. Og deres drømme værdigt heller. Det er simpelthen ikke godt nok for at sige det pænt. Og det tror jeg også godt, de ved i AGF. Og jeg tror da også, de sidder og kigger på, hvad er det, vi skal gøre, og hvor det går galt henne. Men når man møder et hold som Hobro, så skal man simpelthen vinde. Jeg vil bruge tjusk som det rigtige ord, ja. I forhold til, ja, som sagt, der er en god mulighed her for at hente 3 point og bygge videre på noget momentum. Og nu kender jeg Brynner også lidt mere personligt, og jeg ved også, at han stiller høje krav til sit hold og stiller også høje krav til sig selv. Så jeg tror også, han er rasende lige nu over sådan en generel situation, fordi det var... Ja, det ved jeg ikke. Det er en form for Cruyff-tøn, som Lyngre også laver på et andet mål, og så står Tamers 3 forsvarsspillere lige pludselig oven i hinanden, og det er jo noget manuel styring, som ikke helt går efter planen. Det virker lidt tjusket, føler jeg selv i hvert fald. Tamer kom jo også foran, og så formår han alligevel at komme bagud 2-1, og Tamer var vel også foran 3-1 mod Keller. Spænder den 3-3. Virker lidt, som om der er noget... Ja, lige noget mangel på koncentration til det sidste i hvert fald. Fordi at det mod, altså igen, med al respekt for Lynge, så det er jo også en spiller, hvor en spiller som Tamer måske sidder og tænker, altså det guf det der, altså der skal jeg bare ud og flække igennem, og at man så endda, altså man taber simpelthen, og det er så også, altså det er på udebane, eller altså Lynge var på udebane, så det er to udebanemål, han giver væk Tamer, det må aldrig ske, Man kan sige det lidt, havde AGF været en helt anden situation, hvor de har haft en perfekt sæsonstart, og de har så tabt den gang, så ville det have været det værd, så kunne man ryste af sig. Men når du er i sådan en situation, som du er lige nu, og du er presset til at skulle få point, så nytter det ikke af en spiller som Tamer, som bliver rated rigtig, rigtig højt i dansk FIFA, går ud og sjusker på den måde, som man gør, og simpelthen smider en sejr. Det er måske også en grund til, at der simpelthen ikke er... Det er bare ikke godt nok, det der sker derovre. Det ved de også godt, men der skal arbejdes, hvis de mål, de har, så skal indfries, fordi at jeg ved jo godt, at Brynner, han har sagt det. Han gider ikke playoffs. Det er det værste at være i playoffs, fordi at du bare, det skal være 2 dårlige kampe. Så er du ikke med, hvor det er sjovt. Så det er ligesom også derfor, de ser sig i top 4, men det er svært. Det bliver spændende at se, hvad AGF kommer op med. Ja, det skal til at være et eller andet sted i hvert fald, fordi det er der langt under deres forventninger. Godt, det var... Jeg blev spændt til at... Nu er jeg lyst til at skynde os lidt på os, fordi at... jeg skal også se, jo, for satan. Klokker mig ikke, jo. Vi er rundt alle kampene her i runde 6, jeg synes, vi kommer rigtig langt. Og derfor kan vi måske også kaste os lidt hurtigt over den her. Der er ikke sket så meget i toppen, fordi et eller andet sted er der jo en del klubber, som er gået ud og fået et nederlag. FCK har siddet over en enkelt, og derfor hjælper det jo heller ikke så meget på det. Men de snakkede om det i studiet. Nu kommer det her knæk. Nu kommer, hvor OB stikker af, Tafia bliver afgjort, vi ser nogen hen i bunden. Og så blev de lidt enige om, at det skete faktisk ikke. Vi har 5 hold på 12 point, hvis jeg tæller helt rigtigt. 2, 4, 5, ja. Og 3 hold på 9 point, det er altså meget, meget tæt. Er der nogen her, som... Og hver i mente, der er altså klubber, der har en kamp i hånden i forhold til dem oppe i toppen. Jeg ved, vi har siddet over den her uge, Vejle. Så vi har jo en kamp i hånden i forhold til det. Vi kunne også komme op på de 12 point. Ja, præcis. Så det er faktisk rigtig, rigtig tæt. Ja, Brøndby mangler stadig sig over. OB mangler, hvis der også sidder over. Ja. Og Lyngby og AGF og Hobro... Esbjerg og Nordsjælland. Det er god viden. Jeg har spillet 6 point, eller 6 kampe. Ja. Jamen godt nok, altså hvis man kigger på Brøndbys perspektiv, man må da godt nok æve sig i forhold til at smide 6 point i den her uge, når man kigger på tabellen nu. Præcis. Ja. Ja, det må gøre lidt ondt. Det tror jeg hurtigt, vi kan blive om. Godt. Lad os lige... jeg har 2 emner, jeg godt kunne tænke mig at runde med mine fine gæster herinde. Mats, den får du lov til. Årets setup i ESUP'en. Jeg tror, jeg skrev det til dig her tidligere i dag, og det er egentlig fordi, jeg tænker, der er mange
som ikke har været inde i studiet og kigge, måske bare har set på fjernsyn, der godt kunne tænke sig lidt at vide, hvad er det egentlig, der sker, fordi en ting er, I er gode til at gå ind fra siden, og når I skal, og sådan noget lignende, men hvor meget, nu kender jeg selvfølgelig også lidt selv til det, men hvor meget kræver det egentlig, altså hvor mange ting er der, som I skal tænke på, som ikke bare er FIFA? Altså, for det første, så er det jo utroligt psykisk, føler jeg, lidt også mentalt, det der med, at der er jo kommet de her corona-ting, som gør, at vi ikke må være derovre i studiet hele dagen. Hvilket vil sige, at vi dagen efter, altså på en onsdag, skal sidde 8-10 timer på et hotelværelse og vente på, at vi må tage derovre. Vi må være der 2 timer før kick-off, der har vi til at varme op, og teknisk set har vi kun en halvanden time. Det er en halv time før kick-off, der skal vi have mic'es op. Generelt sådan prac-rummet er faktisk super godt sat op med en god afstand, hvor de har tapet det rundt, så vi sidder ligesom i hver vores boks, og så har de et fjernsyn, hvor man ligesom også kan sætte sig hen og se runderne og live-tv, og så har de et andet hjørne, hvor der er mad og drikke, der er faktisk styr på det. Jeg synes, de virkelig har fået sat det godt op behind the scenes, det er virkelig fedt. Halv time før kick-off, mic'es op, og så bliver vi jo bedt om kvarter 10 minutter før at skulle gå om bag scenen, så skal vi jo egentlig bare stå klar. Så står der en og giver os et hårdt slag på ryggen og siger, skrid med, og så... Jonas, fantastisk fyr. Fantastisk. Yes. Og det spiller for jer, det er ikke noget... Altså, når man tænker på FIFA-spillere, der engang spiller FIFA-turneringen nede i Bilka, så er det vel lidt anderledes, at der lige pludselig er tv-tid, og nu skal det være, og nu skal I stå her. Jeg ved jo, at Jonas er meget... grundigt til at få jer til at stå og sidde de rigtige steder, og nu hvor du har lige præcis 48 sekunder til at gå på toilettet. De ting, er det en ting, der bare hører med, eller er det sådan lige en tilvænding? Nej, det er da lidt en tilvænding. Sådan, vi får jo også at vide, når vi skal stå og blive interviewet, sådan, så går han lige hurtigt ind og retter på folk, hvis der er en, der står lidt mere ulig end den anden i forhold til afstanden og så videre. Så det er nogle små ting, man skal vente sig til. 5 minutter hurtigt på toilet, ud, skynd dig, bla bla bla. Så skal vi også have mask på, hver gang vi går ud af prækrummet og så videre. Så der er nogle ting, man skal lægge mærke til, men det er ikke som sådan det helt store. Det er okay, når man er top professionel FIFA-spiller. jeg synes, de behandler os godt dog, faktisk. Det har været værre før. Okay, så starter vi lige noget her. Nej, det er fint. Tak, Matt. Jeg tænker, at i hvert fald, at det kunne være rigtig sjovt. Kan du ikke lave en vlog dog engang? Jo, det er faktisk godt. Altså, jeg tror, at under mine populære videoer, 3 ud af 5 af dem, det er faktisk vlogs. Så det kunne godt være, at jeg skulle stoppe med det, så klart. Jeg vil lige tænke over det. Men jeg savner, fordi jeg har været med de der 3 sæsoner, jeg savner sygt meget det hold, der laver det, fordi det er nogle fede mennesker. Det er sjovt. Det er sgu sjovt at lave tv. Altså, man sidder der hjemme i stuen og tænker, nå ja, det er jo bare tryk, så sidder de der, og så er det det. Men der sker bare 8 milliarder ting, og der sidder 35 mand og laver det her program. Jeg synes bare, det er fedt. Jeg kunne virkelig godt tænke mig, hvis vi også kunne se det fra dit perspektiv. Det er bare lige, nu skal jeg bare lige videre. Ja, jamen, jeg skal da se, hvad jeg kan gøre. Altså, jeg synes også, det er fede typer domme bagved, og de prøver faktisk også at lære utrolig meget, prøve at snakke med spillerne, i stedet for at være sådan indelukket, og det er et job, og blah, blah, blah. Altså, jeg synes, de kommer ind og hilser, og prøver at snakke med, og spørge ind til tingene, så det ligner også, at de ligesom prøver at sætte sig ind i hvad der foregår over. Ja, godt. Tak, Matt, fordi du lige vil snakke lidt om det. Så har jeg også lidt til Jacob, talentarbejdet i Vejle. Ja, det er jo faktisk ikke kun på FIFA-siden, det er jo også lidt mere også på Counter-Strike-siden, at I har det med at få spillere, hvad kan man sige, gjort professionelle, smidt med sted, og så prøver I, og så gør det helt forfra. Ja. Kan du fortælle lidt om jeres arbejde? Jamen selvfølgelig, altså, vi har jo selvfølgelig vores samarbejde med Vejle Boldklub, men det er jo faktisk selve Tricked Esport, som ligesom står for hele talentudviklingen. På FIFA-siden, så har vi jo selvfølgelig... haft det tidligere, vi har jo tidligere hentet Alden, vi har tidligere hentet Jordan, og så har Kent haft tæt samarbejde med dem. Nu har vi startet akademi, det er det, som jeg har ansvaret for. Og for mit job nu, det er jo egentlig at udvikle de her gutter til at kunne komme op i ESU-ligaen, ligesom spille. Tricks, skal man sige, mål og vision er jo også at hente unge gutter ind og gøre dem, at tage de talenter, udvikle dem og gøre dem til stjerner, som så gerne skulle kunne sendes videre. Og det er egentlig også den måde, som vi gjorde det på, uden at have den store kendskab til CS, der er kendt altså noget stærkere end jeg er. Så havde vi jo et hold, som blev sendt videre til et spansk hold,
Mad Lions. Mad Lions, lige præcis. Hvor vi sendte Gart Hunden og company afsted for et pænt beløb. Og det er jo også det, vi gerne vil i Trick, det er jo at skabe de her talenter. Og på FIFA-siden, der har vi jo også store ambitioner selv i Superligaen, og det vil vi gerne gøre med homegrown talents, for at sige det pænt. Vi har jo allerede nu tre, sådan der, kan man godt kalde dem homegrown i skifter, i Kruse, i Høg, skifter, der lige tog en D-route til Odense, men ligesom kom tilbage igen af eget akademi, og vi har også fire gutter dernede nu, tre af dem klar til faktisk at spille, skulle være, og den sidste er så 12, der er lige et stykke tid med ham endnu, men det viser også, at vi har en stor tro på vores talentarbejde, og det arbejde, vi ligger i det. Ser jeg det selv, personligt, så synes jeg også, at vi har det stærkeste, nemlig FIFA-mæssigt i hvert fald i Danmark. Jeg er egentlig, hvis jeg må stille et spørgsmål ind til det, jeg har så tænkt på, hvordan foregår sådan scouting generelt? Altså, kigger I på VL-resultater, eller nu er der bare ikke lige turneringer, men er der også noget? Altså, hvordan foregår det? Vi har en scouting ground. En turnering, hvor folk kan tilmelde sig. Det koster 50 kroner at komme til. Og så er der to brackets i Swiss-format, hvor folk ligesom kan få lov til at komme. Og så har vi en hel dag, hvor både Kent og jeg, og også vores spillere, går og kigger med, og hjælper os med ligesom at scout spillerne. Og oftest dem, som ryger i Swiss, kommer ikke ind. Der var en enkelt undtagelse med skifter, men der vidste vi også godt lidt, hvad kom allerede der. Kent gjorde i hvert fald, og det må man sige, det har han gjort pænt. Ellers så er det spillerne, så går de videre til indledende og kvart, semifinale og den vej igennem, og så kan vi på den måde ligesom få scoutet dem, og det har så fungeret i head-to-head mode, simpelthen fordi at vi har haft nogle problemer med nettet og lidt. Vi vil gerne have, at det fungerer i foot, men ja, det er jo nogle gange lige, hvad der er nemmest. Det har været super, super stærke felter, der har været, specielt i det, der var tilbage i august, hvor vi skulle hente fire spillere ind. Og det var rigtig, rigtig svært at skulle sidde og vælge mellem dem, fordi at hvor to af dem egentlig gav fin mening, fordi de begge to kom til finalen. Så skulle man jo ud og kigge efterfølgende, hvem skal der så endes ind, fordi vi skal egentlig have to mere ind. Og der handler det også meget at sige, jamen for os så handler det jo ikke kun om at være god til FIFA 20, det handler også om at kunne se, kan vi se nogle aspekter i spillet, som kan tages med videre til et nyt spil. Fordi man kan jo tydeligt se, at FIFA 20, eller 21 slet ikke var ligesom FIFA 20, da det startede. Og det kunne man måske også godt se på nogle af dem, som var dygtige til FIFA 20, blive ramt lidt på, hvor vi egentlig har været ret heldige og har ramt nogle ret omstillingsparate spillere, som har kunne gøre det godt i FIFA 21. Så hvor det naturligvis handler for os om at gå ind og finde nogen, som har niveau allerede på tidspunkt, så handler det også for os om at se, er der nogle aspekter i det her spil, som går lidt væk fra FIFA 20. Eksempelvis det her med at være skills, med at være stærk pasningsmæssigt. Så måske lidt ligesom Arlen, er der noget, der minder lidt om det, som vi kan tage med videre. Og der fandt vi så fire gutter, som vi satte vores lid til, at det de er alle tre af dem blevet verified, og den sidste, som så er 12, har ramt i de to allerede. Så vi har ramt et stærkt felt i hvert fald, det er vi rigtig glade. Fedt. Det er en rigtig god gennemgang. Tusind tak for det her. Det er fedt at høre. Jeg tror, næsten alle udsendelser, i hvert fald sæsoner, har jeg rost Twig Esport for, hvad de har lavet. Ikke bare, lad os købe ham der, så bliver det sikkert godt. Der er tanker bag det. Lord George så jeg også som den helt store, dengang han vandt sin første turnering for mange år siden. Tænkte, hold op, ham her kommer nogle vegne. Og så kommer han ind til jer, og så begynder han bare at vinde det hele. Og jeg har altid rost ham rigtig meget for hans interview også. Altså, han er rigtig god til og komme op til os, forklare, hvad der egentlig skete. Fordi vi sad der, vi havde bare kommenteret på kampen, mig og Jacob ude i Bilka igen. Og det her med, at han faktisk kunne komme rigtig i dybden med mange ting, uden at være nervøs, og egentlig bare stå og forklare os, hvad der skete der her, så man sådan lidt bagefter, det var kraftigt fedt. Det er super godt, og tak for gennemgangen der. Jeg har sagt det før, vi er hammerne meget bagud. Så jeg har jo lidt spillerfokus, jeg godt kunne tænke mig, og lige hurtigt kigge på, vi har snakket rigtig meget i dybden med spillere, så det er måske ikke, fordi det er det mest vigtige i verden, men lad os lige prøve at kigge på det, for det er nogle af dem, vi har snakket om. Vi har Jabelko og Keller her, ubesejret. Keller med 5 kampe, 13 mål, 3 vundne og 2 uafgjorte. Og så har vi Jabelko, som har 5 kampe, 10 mål, 4 vundne og 1 uafgjorte. Der er sådan lidt forskel på, hvad kan man sige, Jabelko har vundet flere kampe, men Keller har scoret flere mål. Er det de helt varme spillere her i sæson 5? Altså, man kan jo sige, Keller i hvert fald går nok igen. 3 vundet, 2 uafgjorte. Men altså, han ser eddermame varm ud. Også når man kigger på målene, som du selv siger.
Også bare den præstation, han går ind og leverer mod Tamer, hvor han lige hiver to mål ud af hatten. Det er fandme stærkt. Og nu har jeg også siddet og kigget lidt statistik på Jeppe LK. Hvis man kigger på de fem kampe, han har spillet indtil videre, så har det heddet 4-3, 2-1, 2-1, 0-0 og 2-0. Så det er sådan meget tætte kampe i hvert fald, hvor tre af hans sejre med et enkelt mål, så en 0-0 mod One Way for et par dage siden, og så den her 2-0 mod Pilen, hvor det er sådan lidt, ja, man ved ikke, hvordan den kunne måske godt have gået anderledes, hvis det var første kamp i hvert fald. Men så LK, han er mere den her robuste defensive spiller, hvor Keller, han er lidt mere sådan eksplosiv, vil jeg i hvert fald mene, frem af banen. Ikke at de begge to selvfølgelig også gode defensivt og offensivt, men hvis man lige skal sådan stille en kontrast op der i hvert fald. Super. Jamen, jeg har jo sagt, vi er bagud, så lad os bare hoppe lidt videre til. Så har jeg kaldt dem betydelige spillere, fordi vi snakkede faktisk om Rabik her tidligere, hvor betydelig han egentlig var. Og så kigger man lidt på hans stats. Han har spillet 6 kampe, scoret 15 mål, men har vundet 1 kamp, 3 uafgjorte og 2 nederlag. Det er jo ikke en statistik, hvor man tænker, hold op, det ser brandvarmt ud. Og så er der lige skifter også 5 kampe, 18 mål til gengæld. 3 vundne, 1 uafgjort og 1 tabt. Rimelig... Fik skifter selvfølgelig et par mål her i går. Det kan vi vist hurtigt blive enige om. Men topscoren i ligaen. Men hvis vi snakker lidt om Rabik, fordi vi nævnte ham som en utrolig vigtig spiller, men det er jo ikke noget, man kan se på resultaterne. Jeg tror egentlig også, at resultaterne sådan går lidt under, fordi at der er nogle af de hold, som de har mødt. Det er ikke dårlige modstandere. Og jeg synes egentlig, at han går ud og leverer et godt resultat. Og har skulle ud og hente nogle resultater også. Jeg synes generelt set, at han gør det rigtig, rigtig godt. Og det ser man også i hans spil. Det er ikke sådan noget kedeligt vold. Rabik går faktisk ud og leverer en god omgang FIFA, samtidig med at han selvfølgelig også spiller efter, hvad der skal spilles for. Og jeg er selv god venner med Rabik, snakker med ham herhjemme, og jeg ved, hvor meget han prækker op i det, og at det er altså, det er en mand, der kæmper for det, og rigtig gerne vil det, og det synes jeg også, at vi kommer til eftertryk nu. 5 sæsoner inden, men det er måske også et fint tidspunkt for mig at ramme igennem på, at det skal være nu for SønderjyskE, hvis det skal være, og jeg synes, de har holdet til. Og bare lige for at ramse op sådan de seneste 4 kampe, det har været Fredberg, det har været Hjort, Niklas Jakobsen og Skibsted, tror jeg det er, han har mødt. Og så har han skulle spille anden kampe histe her, hvor den godt kunne køre hjem, eller første kamp, eller whatever. Men altså, det er også nogle tough modstandere, hvor jeg synes, han har givet kampen til stregen, og netop gjort, at kampen er holdt tæt. Så. Det er også det, der er sjovt, når man kigger på de statistikker, at fordi vi vurderer ham, det kan jeg jo godt lide, at vi vurderer ham som utrolig meget, altså meget værdifuld, og så når man så kigger stats, altså hvis vi bare kiggede stats, så ville man måtte tænke, det er ikke så godt. Men det her, vi går ind og vurderer på de spillere, det synes jeg er meget. Skal vi lige nå at nævne lidt om skifter også? Ja. Jakob, gerne for dig, hvis det er. Det kan jeg godt stoppe. Jeg tænker, at Jakob. Det er jo selvfølgelig været lidt en omstilling for alle hold, ikke? Skifter jeg lige pludselig smidt på boksen, men der var ikke så meget sving af valsen. Han gik ud og investerede til en Xbox, og så har han gået i krig. Jeg synes, det har været fedt. Skulle sige insight at se, hvordan skifter han har kæmpet med det. Noget han aldrig rigtig har gjort før, har selv skulle være nødt til selv at gå ud og investere i det. Men har gjort, hvad der skulle, og ligger nu og smadrer fuldstændig igennem. Jeg synes, det er en fantastisk måde at se, hvordan han også kom tilbage på, måske efter en sidste uge, hvor jeg godt ved, han ikke var super tilfreds. Jeg ved, han var møghamrende sur over hans egen præstation, men går hjem, arbejder på det, kommer tilbage mod Nordsjælland, og så siger han, nu er det nu, smadrer fuldstændig igennem, spørger nu af sine fansene, kan I høre mig? Jeg kan ikke høre jer. Altså, jeg synes, det er mega fedt, og jeg synes, det er en arbejdskraft, der virkelig ses bare to skifter. Det er en fornøjelse at kigge på det. Bestemt. Og så altså, nu er jeg selv som OB-fan, var jeg ret ked af at se ham allerede smutte igen efter en enkelt sæson. Men altså, det må man så også sige, at det er bare en transfer, der gav alt for meget god mening at få ham hjem igen. Specielt som erstatning nu, hvor Hjort smuttede. Så det er bare, altså, der er bare så meget, der er rigtigt omkring det, synes jeg. Så det er bare fedt. Det var også noget, der blev hurtigt gjort, da vi fandt ud af, at der var jo nogle interne samtaler, og vi skulle finde ud af, hvordan skulle holdet stilles næste sæson, og der var en, han ville gerne smutte, han ville gerne prøve noget nyt. Så var vi også godt klar over, eller i hvert fald have coach Ulle var klar over, at nu skulle der lige hente sin anden mand hjem, som er vores egen, før nogen andre overhovedet fik muligheden for det, og det blev også gjort henholdsvis hurtigt, og så skulle han bare hjem igen, og det,
for anden gang i streg har beslutningen med skifter været rigtig, rigtig god. Først til Scouting Grounds, og nu igen til at hente ham hjem. Og jeg synes, det par, som hvis man kalder det, det makkerskab, som Allen og skifter, de har dannet, det ser giftigt ud. Og vi har i hvert fald en kæmpe tro på i Vejle-lejrene, at vi bliver det første hold, der går back to. Okay. Stærk, men det er fedt for mig. Og man kan sige, den der skifter, du siger med, at jeg kan køre jer og så videre, det er også den, vi har set ud på chatten hele aften, kan man sige. Så ja. super. Jamen, så vandrer vi kun et svært punkt, og den plejer jeg altid at tisse stille, fordi jeg har alt muligt grafik, der skal fikses. Ugens top 4, og det er, der er ikke noget weekend league resultater og alt muligt pjat. Det her, det er E-suppen. Og jeg har faktisk, jeg er helt blank på den her dag, så det er op til jer, hvad I tænker. Vi starter med spiller 1. Hvem har været ugens bedste spiller? Altså jeg må indrømme, jeg prøvede faktisk at forberede mig lidt her, men jeg har faktisk været ved lige præcis den her, fordi ja. At jeg føler ikke, at der er nogen, der har sådan virkelig shinet ud, uden jeg sådan lige tænker over det. Jeg vil gerne, jeg skal jo... Jeg ved ikke, om han har været den bedste, men jeg synes måske godt, han kunne være der. Keller fra Midtjylland, i hvert fald i top 4 et eller andet sted, jeg ved ikke hvor. Men i forhold til, at de fik 6 point. Hvad fanden var den anden? Nu går jeg helt blank. Altså, jeg har en kasse, hvis jeg skal nævne en. Præcis, det var det, jeg skulle tage at sige. Ja. Good show. Ham kunne jeg godt stå ind for at smide på i hvert fald. Det er virkelig en... Redemption arc han har gang i den her uge her. Jeg tror også Cass er fed. Jeg tror HK kunne også godt ligge der. Ja, jeg spiller 2-1 mod Pilm, men stadig et udbanemål. Og vinder 2-0 over Lille Lys. Ellers så skulle det være sådan noget som Niklas Jakobsen efter præcision mod Ligen. Også fordi den måde han kommer tilbage på igen. I var i hvert fald ude med revnen sidste afsnit. Der er han kommet stærkt igen i hvert fald. Må jeg nævne en Tim Haas 1-1 mod Grøn og vinder 3-1 over Fredberg på udebane. Ja, jeg synes det, også, det synes jeg. Jo, men vi skal altså finde en 1'er her. Der synes jeg egentlig godt. Jeg synes godt, man kan lægge mig herinde på en 1. første plads. Yeah. Det er bare kun, at man tager 3-1 over Fredberg, som er blandt top 3 i ligaen. Det er sgu en præstation. Og Fredberg har jo vundet, altså han har ligget nummer 1 her de sidste 2 gange, vi har lavet det her. Så jeg synes det ikke, det er helt ved siden af at smide med herinde. Skal vi gøre det? Ja. Yeah. Helt sikkert. Godt. Er vi så ude i, så havde vi Keller eller Kass måske? Hvis vi lige tager Kass, deres... Tager igen. Marcuso, han vinder 1-0 over Marcuso på udebane. Godt nok taber de samlet. Og så vinder han Kass også 1-0 på udebane over Shoppen. To meget formstærke spiller han i hvert fald godt mod og tager resultater fra. Det synes jeg i hvert fald godt kunne strække sig til en anden plads. Men jeg synes også, jeg synes i hvert fald, han fortjener top 4 kælder for at lave comebacket mod AGF, og så samtidig vel også afgøre kampen mod Esbjerg, desværre. Jeg synes også, han er et good shout, men Jul, du... take the decision. Jeg sidder bare her og laver teknik. Skal vi tage Kas på anden plads? Det kan vi sgu godt. Jeg tænker sådan Kas på en anden plads og Keller på en tredje. Keller på tredje pladsen. Lad os lige se om vi kan finde Keller her. Ja. Ja, så er der nogen der nævner. Jeg synes jeg så et navn som jeg godt kunne give dem enige i. Hvad fanden havde jeg? Nå, det var ikke det. Altså hvis vi skulle nævne Forms. Jamen, det var lige det, jeg skulle til at sige. Hvis vi skal nævne formstærkt hold, jeg mener, at Randers lige nu står med 4 sejre i streg, eller sådan noget lignende. Ja, Jeppe LK. Den er også... Jeg er svær ved at putte Jeppe LK. Jeg ved godt, han personligt og alt det der, men jeg er svær ved det, når de stadig står med 0 point. Ja, det kan jeg godt. Jeg vil også sige, når det ligger på en top 4, så du kan selvfølgelig godt tage en personlig sejr og det hele. Og han er ufattelig formstærk spiller, og det er ærgerligt, at han ikke har andet ved siden af sig. Men når du ikke kan binde det sammen med 3 point, så ser jeg ikke helt den store mening i det. Jeg har så svært ved, jeg kan godt følge HK. Jeg kan godt følge ideen, jeg smider HK på, men han taber stadig 2-1 til Pilm. Ja, med det. Jeg kan godt følge, at den godt kan være der, men så synes jeg måske mere grøn, som får 1-1 mod Team Haas, som vi har på førstepladsen herovre, får et udbanemål, og så får 2-2 mod Liggen, men det er det, der giver dem sejren. Ja, han er vel bagud 2-0 det meste af tiden og får lavet comebacket. Ja,
Det er rigtigt. Så de får 3 point. Der bliver også skrevet Jord i chatten, hvilket jeg egentlig også synes er et færre statement. Hvad er hans resultat af? Don Ollie, han vinder 3-1 over Don Ollie på udebanen, og ja. Så spiller han jo så ikke runde 6. Jamen, det er det, der er lidt svært, fordi... jeg vil også gerne til skifter, ikke? Fordi han fuldstændig smadret igennem i går, men igen, spiller kun én kamp, og det er lidt misvisende at smide ham ind, når det kun er én kamp, ikke? Det var nemlig også det, jeg tænkte. Fordi ellers så sad jeg også og tænkte skifter, fordi at selvom det er i går, så er kun Nordsjælland, så er det altså noget af en magt, det måske smide igennem, at man alligevel smider så hårdt igen. Det er sgu noget af en basse. Så får jeg den her. I får lov til at vælge mellem Lord Hjort eller Grøn. Lord Hjort vinder kampen mod OB for dem. Det kan man sige. Hvad kan man sige? Grøn vinder kampen over... eller de jo vinder kampen over Horsens med en uafgjort resultat. Og vinder også som sådan kampen med et uafgjort resultat over Team Hash. Jeg synes, hvis vi står mellem beslutningen mellem Hjort og Grøn, så synes jeg, at den er oplagt at give Grøn. Ja, det synes jeg også. Så er det nogle resultater, hvor han klodser det hjem, der giver god mening at give ham en 4. Præcis. Jeg synes dog stadigvæk, hvis jeg skulle have valgt, så skulle det have været Niklas Jakobsen på 4. Jeg synes også, han var et good shout. 3-3 i hvilken kamp var det? Det var... Hvem er det, jeg spillede 3-3 med? Nu går jeg helt tom. Og det er Rabeck. Jo, Rabeck mener jeg, og så vinder han jo også 4-0 mod Legien. Ja. Så heller ikke helt dumme resultater der. Mod Rabeck var det også anden kamp, så han afgør jo også kampen for Lyngby der. Men altså, jeg kan ikke stå inden for at smide grøn på. Ja, jeg synes altså også, vi skal give et shout til Randers, trods alt, når de har vel vundet 4 kampe i streger. Så de er oppe på point sammen med FCK og Ja, det er også godt, det føler jeg faktisk ikke, vi fik nævnt, da vi snakkede om kampen, men det er stærkt at få Bajsia i gang igen også. Jeg ved godt, det var mod Saka, okay, pligtsejr, men alligevel ret for at komme i gang. 2-0 sikker sejr, og så også nok rundens mål, han får scoret. Ja, det var da også lidt klar over, at vi ikke har snakket om det mål. Så jeg skulle også sige, det var noget af det sidste, jeg ville lave på. Et kæmpe skud til at sende en mand så meget efterpølser. Altså, det er fedt overskud. Det er klasse. Det er noget nyere, man nogle gange lige savner, at der lige kommer et par ekstra skills i brug. Det var fedt. Det var rigtig fedt. Men top 4'en, Team Harsh, Kass, Keller, Grøn. Er vi låser den fast? Ja, det sætter jeg meget stor pris på. Godt, jamen det synes jeg, vi skal kalde. Nu er vi også allerede kvarter over tid, så det er fedt. vi skal lige dog... Hvad sagde du, undskyld? Det er bare, jeg så har brugt sådan en times tid. I stedet for at lave matematikaflevering, så har jeg brugt en time på bare at finde statistikker og sådan noget med Jeppe Hill. Men det er fint. Jeg laver en eller anden grafik med det, smed det på Twitter eller sådan noget. Gør det, det synes jeg, du skal gøre. Der er ikke kommet program ud på E-Superligans hjemmeside endnu. Jeg har snakket med dem derinde. Jeg har fået det tilsendt, så jeg synes bare lige, at vi kan nævne de kampe, der kommer her. Så skal vi bare nævne dem alle sammen. Jeg ved ikke, om vi behøver at snakke dem op som sådan. Så jeg kan lige hurtigt køre dem igennem her. Vejle OB, første kamp tirsdag. FC Nordsjælland mod Midtjylland. AC Horsens mod Brøndby. Så har vi Esbjerg mod... Mads, godt. Randers mod Lyngby, Helsingør mod Sønderjyske, OB mod AGF. Godt. Runde 8, OB mod Midtjylland, Lyngby mod Helsingør, AGF mod Vejle, Brøndby, Randers, FCK mod Nordsjælland, AC Horsens mod Sønderjyske og Hobro Esbjerg. Det er altså... Det er en rigtig, rigtig, rigtig hård uge for AGF. Ja. Og Vejle, det er altså benhård. Og så prøver ting, så står de med... Er det med 7 point? 7 point. Ja, 7 point. Men 7 point efter 8 runder, så er det jo sådan noget, hvis den er potentielt, hvis de ikke får point derfra. I kan lige få stillingen her også. De vil i hvert fald begynde at blive nejlige i forhold til, hvad deres ambitioner har været inden sæsonen, hvor det skulle være at kæmpe helt op mod top 4. Så nu ligner de jo mere et hold, der skal prøve at sikre den der playoff. Hvad det umiddelbart ligner. Ja, præcis. Også bare, altså, de var også inde på det i studiet i går, det der med, at det er nok efter de to runder nu her i næste uge, at vi kommer til at virkelig se gapet mellem, altså, hvem kommer til at ligge heroppe, og hvem kommer til at ligge nede i mixen. Ja. Det kommer virkelig til at tage fart, også bare fordi der er så mange indbyttes, sådan 6 point kampe. Og vi hørte også, var det, jeg fik ikke lige fat i, det var Esbjerg, hvem var det, I skulle møde i anden? Hobro, præcis. Så det er jo også en rigtig, rigtig, rigtig bundopgør, tør jeg sige. Vi har lige en kamp mod FCK, og så lige mod Hobro. Det er to fuldstændig forskellige kampe. Præcis.
Ja, vi har altså OB som oversidder i runde 8, og Hobro som oversidder i, i runde 7. Så Hobro, der ligger helt ned i bunden dernede, og OB, der ligger helt oppe i toppen. Så der kommer også til at blive rykket lidt rundt, kan man sige, og vi må vel også et andet sted se både FCK komme tilbage, og sikkert sultne, og især Brøndby, som skal ud og vise noget nu her, hvis man bare lige nævner de helt store klubber. Et nederlag for Brøndby mod Horsens vil jo næsten være katastrofalt. Ja, det vil det. Jeg tror faktisk, det er dem, vi har. Ja, Brøndby og Horsens, som vi har nævnt her. Men vi kommer ikke til at gå så meget ind i dem, fordi vi er alt for meget over tid. Så jeg synes egentlig bare, at I får lov til lige at tage runden, som vi plejer, hvor vi I lige får jeres plugs. Hvad sidder I laver for tiden, og hvad vi gerne have, at folk de følger. Og så smider vi en raid afsted bagefter. Så skal vi starte med Matt den her gang. Jeg sad lige og prøvede at tænke, jeg havde lige plan om at sige noget sjovt eller noget, nu fik I tid til at tænke. Nå, okay, så starter vi med Krause. Ej, nu putter du også pres på mig så jo. Nu er der store forventninger, mand. Ej, nu siger jeg bare det kedelige, altså. Jeg er jo i gang med anden HF, jeg hygger mig med det eksamen i måneders tid, og sådan lidt af hvert, og så skal jeg jo også lige spille lidt E-Superliga, sådan vi hygger os. Ved du, hvad plugs er? Altså, ved du, hvad vi prøver at byde op til her? Ja, men jeg kan da plugge min skole, altså Kolding Gymnasium, hvis der er folk, der gerne vil ind og like den Facebook-side. Vi har da en Facebook-side, hvis der er folk, der gerne vil derinde. YouTube-kanal, FIFA-Mat, Twitter, Matt Emke. Ja, meld mig på e-manager. Jeg har stillet lidt i pris, så skynd jer ind det for sent. Hvis du får lov til at spille. Ja, til. Oh. Yes, jamen, Jacob, nu får du den bare. Du får lige en gang mere, Matt. Du laver den vlog, og så får den 8 milliarder views. Ja, også på gymnasiet, ikke? Jo, selvfølgelig. Det er den, jeg mente. Jeg skal have hele med. Jeg tog til eksamen, og det her var, hvad jeg fik. Så tager jeg bare direkte to år til ECMA, helt sikkert. Jule er allerede klar på thumbnail, ja. Jakob, værsgo. Jakob NG, Twitch, Twitter, din FIFA-træner Facebook, bestil en session. Jeg vil gerne lave et eller andet. Følg Trick Day Sport på Twitter. Peace out. Du hørte efter her, Matt, ikke også? Det er sådan, man gør. Jamen altså, jeg er ikke vant til sådan en kamera og sådan. Krause FIFA. Du er ikke vant til kameraet. Vi skal lige have krusedullen med her. This guy. Ja, wow, du kender den reference alligevel. Det er a man of culture. Men ja, hvad hedder det? Krause FIFA. Jeg er ikke så aktiv på YouTube lige pt. Folk, der følger med, ved godt hvorfor. Men selvfølgelig stadigvæk podcast, relevant podcast, kører selvfølgelig ugenligt. Og Clipskanalen for den sags skyld også. Jeg har lige sagt i sidste episode, at hvis vi rammer 10k, inden 2021, så får jeg enten en tattoo, eller jeg klipper mig skinnet. Så hvis jeg har lyst til at bidrage til det, så må jeg ikke meget gerne lade være faktisk. Men gå ind og sub, lyt med til Clipskanalen. I får nok ikke særlig meget ud af at sub til min YouTube-kanal lige pt, men forhåbentlig når jeg lige er igennem den her eksamensperiode. Og som I kan se, så er Relevant Podcast, der begyndt at sælge bøllehat, så han sidder også lige og plukker lidt det merch, du har på der. Åh, det kunne være fedt. Det kunne faktisk være fedt. Jeg kunne den skrive du lige ned i den der. Ja, han har allerede skrevet noget, kan jeg se. Jamen, det er super. Jeg er tilbage igen torsdag. Jeg skal ikke plukke noget. Det er super. Følg mig på Twitter, hvis jeg har lyst. Det er nogle gange en post af memes. Jeg var hurtig ud med den bamse her, fordi den begyndte i Superligaen jo at smide i går. Det er svejen, bamsen. Den har jeg haft lige bagved hele tiden. Den skal ind på mit arbejde at stå, når jeg engang skal tilbage fra coronatiden. Fordi det er fandme i orden. Det er sådan der. Nå, vi skal rate en, og jeg så, at Agassi, han sidder og spiller. Daniel Agassi. Oh. Ja, lunt. Så den tænker jeg lidt, vi hopper derind. Og så vil jeg sige tusind tak for, igen, der er sygt meget aktivitet i chatten, og det er nogle vilde navne, der sidder derude. Det er så fedt. Jeg er i hvert fald tilbage på torsdag. Jeg ved ikke, om Krause er tilbage. Måske Krause er tilbage. Krause ved vi ikke. Må vi se. Kirkehækker. Jeg vil ikke lave noget. Nej, men i hvert fald tusind tak for de to, der lige har været forbi her. Mats, Jakob, det har været en fornøjelse. Det har virkelig været godt, det I lige kom ind med. Men jeg er i hvert fald tilbage, og jeg har i hvert fald 3 styks mere med mig. Der er rigtig god aktivitet også med folk, der gerne vil med, så det er super. Men vi smider ind til Arkesen, og så synes jeg bare, I skal se med igen torsdag kl. 8. 20.00 til cirka halvanden time. Okay, vi har gået sygt meget over tid i dag. Jeg skal lige få den ham her, inden jeg gør det her. Nu skal det. Den første, der skriver, at din FIFA-træner får 10%. Ja, så det er sådan, man gør. Så I skal skynde jer. Det tager også lang tid, det her for mig. Jeg trykker start rate nu. Der var, hvem var først? Det var Rabik. Vildt. Så har han
det må se, om den bliver lært den anden vej, så. Nå, vi starter rated. Tusind tak for det, Snorri, og vi ses på torsdag.